God aften. God aften. Og glædelig jul. Glædelig jul alle sammen. Vi har simpelthen glædet os rigtig meget til i aften. Fantastisk. Og nu er vi her. De værste julemiddage er overstået. Det bliver den 29. december. Det gjorde det. Nu sidder vi her igen, Jakob. For fjerde gang. For fjerde gang live her fra destilleriet i smagrummet, hvor vi har taget imod mange gæster i år. Og vi er jo et gårddestilleri, Andreas. Det her det er vores slægtsgård, vi sidder på. Vi er jo svoger og har vores familie bag os. Vi kigger lidt rundt i rummet og lige om lidt. Og alt hvad vi laver udspringer fra det her sted. Så vi er et gårddestilleri, der er single estate, som det hedder, som betyder, at vi grundlæggende laver alt fra mark til flaske her på vores gård. Vi startede i 2010 og brugte nogle år på at bygge hele produktionen op og få alt på plads og få lavet vores forsøg med at lave dansk whisky fra dengang, hvor der ikke fandtes noget, der hed dansk whisky. Og fra 2019 har vi kunnet lave noget mere. Og det er noget af det, vi skal smage på i dag, hvad der egentlig er blevet til de sidste 5-6 år, hvor vi har haft lidt mere fart under kedlerne. Og i aften skal vi smage på whisky. Det skal vi med jer. Og hvor er det fedt, I er her. Jeg håber, I kan høre os. I må gerne lige sende sådan en like eller et hjerte eller et eller andet. Skriv en kommentar eller sådan noget, hvis I kan høre os, sådan, så vi lige kan se. For vi sidder bare herinde i rummet med et kamera lige oppe foran os. Og vi kan se, at I er helt vildt mange med. Der sidder over 300, hvad står der lige nu? 323 enheder rundt omkring i det ganske land, og i Holland, og Tyskland, og i Sverige, og i Norge, og hør på, hvad vi siger. Og det er vi simpelthen så beæret over, at I har lyst til at bruge en aften her mellem jul og nytår sammen med os. Og vi skal selvfølgelig gøre vores allerbedste til, at det bliver rigtig hyggeligt sammen med jer. Vi skal jo smage på whisky. Vi skal hygge os. Vi skal også frigive en ny whisky i aften. Det er sådan en del af programmet, som vi har gjort nogle gange efterhånden. Så det kommer vi tilbage til. Og så skal vi snakke om, som temaet for aftenen, hvordan det egentlig er, man laver smag i whisky. Hvor kommer den fra? Det er sådan aftens overordnede tema. Vi skal finde smagen i whisky. Og Jacob, du har lavet Jørgen Clevin. Det er rigtigt. Det er jo sådan noget, man kan gøre i julen. Sidde og klippe og klistre lidt. Og vi har altså klippet stort. Jamen, jeg tager den herover. Fordi hvis man sådan nogenlunde kan se det på skærmen her, så det her med at lave whisky, det er en lang proces. Vi starter med at dyrke noget korn i marken. Når det er klar til at høste og komme i hus, så skal vi have det maltet i vores malteri. Når malten er færdig, og vi har valgt en opskrift, den måde vi gerne vil bearbejde kornet på, så skal vi mæske det, altså brygge en øl grundlæggende, som skal gære. Så skal det destilleres. Og når vi har fået den her sprit ud for vores destilleri, så skal det på tønder. Og til sidst selvfølgelig, når vi er tilfredse, så tapper vi det på flasker, som det 7. skridt hernede. Så det er planchen her. Vi kommer til at vende tilbage til den. Det gør vi nemlig. Aften. Vi skal lidt finde ud af, hvor skal vi hen i processerne for at finde smagene. Lige præcis. Og det snakker vi egentlig tit meget om, og det kan godt blive sådan lidt teknisk og lidt nørdet. Så det vi har gjort i år, det er sådan set at prøve at lave smag til farver. Nemlig. Så vi viser lige én ting med, at vi har klippet og klistret her. Vi kan lige så godt få det hele med. Og det er sådan 7 farver for vores whiskyer, som vi synes måske kan være en guide til at finde lidt mere ud af, hvad er det for en smagsretning, man så holder mest af. For vi laver mange forskellige whiskyer og leger meget med både marken og malteriet og destilleriet og hele vejen gennem processen. Og det giver altså forskellige smagsvarianter, og det er det farverne går ud på. Den skarpe seer vil have set, at der er også nogle farver på jeres sample, som vi skal smage på. Lige præcis. I aften. Det vender vi tilbage til. Lige præcis. Når vi åbner æsken om lidt, så vil det virke genkendeligt. Men Andreas, vi er jo ikke helt alene her i aften. Nej, skal vi ikke lige kigge rundt? Det synes jeg, vi skal. Det plejer vi at gøre. Så skal jeg finde det mobile kamera. Ja. Det er her. Kan vi få det her på? Ej, det kunne vi godt. Se, her sidder Jakob. Hej. Og her er jeg. Hej. Altså, det er meget rart bare lige sådan, fordi I er jo langt væk og i hele landet, men så bare lige så I kan se, hvor vi er henne. Fordi herinde, det er vores smagrum. Og herover der sidder Ellen og styrer teknikken. Og heromme bagved, der sidder Mathias. Jeg kender måske den ene eller den begge to. Men de sidder og sørger for, at det hele det gerne glider, og det lyder godt. Og måske kan de også skrive en kommentar en gang imellem. Det er det. Vi sætter den her ned igen. Mange af jer I sidder og følger med ude på de sociale medier. I sidder på YouTube, eller
Facebook, der er også nogle af jer, der sidder på vores hjemmeside. Og det er sådan på de her sociale medier, der kan man jo skrive en kommentar, eller sende en tommel op, eller sådan noget. Og det må I virkelig gerne gøre. Skriv kommentarer på, hvad I smager i løbet af aftenen, eller hvad associationer I får på tingene, men også hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så skriv dem i en kommentar, så sidder Mathias herovre og lige prikker dem ud, sådan, så vi kan få dem herop til os. Og så prøver vi at tage et par omgange, hvor vi kan svare på spørgsmål undervejs. For der føles det lidt som om, at I er her alligevel, selvom I sidder hjemme i sofaen. Nemlig? Ja? Mm. Og så er der noget med webshoppen. Nå ja, der var den der whisky der. Nemlig, når vi er færdige i dag, sådan omkring kl. 10, så frigiver vi en ny whisky. Og det er aftens sidste dram, karamelmalt. Den glæder vi os helt vildt meget til at smage på. Ja. Men den kommer på webshoppen, sådan, når vi er færdige omkring kl. 10. De andre flasker er der også flere af dem, der er til salg af. Der er ret begrænsede mængder af nogle af dem. Det kan vi lige vende tilbage til. Og så har vi lavet en lille konkurrence. Ja. Vi synes, det var meget hyggeligt, fordi at der er ikke så lang tid til, vi skal fylde nye fade til vores fadendel. Vi vender tilbage til det senere, men vi har det her fadendelsprogram. Og den her vinter, der fylder vi sådan nogle fadendel, som vi kalder de 7-årige tvillinger. Det vender vi tilbage til. Og vi har simpelthen besluttet, at i morgen kl. 12, så trækker vi lod om et certifikat på en fadendel. 6 liter af den her nye fadendel til den heldige vinder. Vi trækker lod blandt alle flasker, der er blevet købt på vores webshop i dag og indtil kl. 12 i morgen. Så kommer der lige sådan en lille certifikat med dem. Ja? Så kan I hygge med det. Lige præcis. Er der mere, vi skal huske at sige? Vi skal snart have noget whisky i glasset. Det tænker jeg også lidt. Spørgsmålet om vi ikke skal prøve at åbne den her kasse. Jo, lad os lige få styr på kassen. Lad os gøre det. Fordi her er det sidste hele eksemplar, som ikke er blevet sendt ud herfra, ud af ca. 1200 af de her smagsæt. 1250 smagsæt har vi sendt ud dem her. Så 1000. Der er et tilbage. Så der er et tilbage. Det drikker vi i aften. Altså, ikke? Skal vi ikke aftale det? Vi åbner sættet her. Det ser sådan her ud indeni. Her er 2 postkort. Det ene, det forklarer lidt programmet fra i aften. Det er sikkert også her, I har læst om, hvordan man finder linket til at være med her i aften. Men det står her, og der er en oversigt over det, vi skal smage på. Og den anden ting, det er en reminder til vores festival, som vi holder i juni, den 14. juni 2025. Det var en debut sidste år, og vi hyggede os enormt meget med sådan en meget afslappet festival. Det kommer vi også tilbage til, men det er sådan en reminder på datoen, og det er faktisk sådan nu, at der er dele af programmet, der er ved at falde på plads, så man kan gå ind på vores hjemmeside og læse mere om det. Det vender vi også tilbage til. Men nu til det handler om. Her er kassen. I har sådan 3 malt samples. Dem skal vi nok sige til, når vi skal prøve at åbne og smage på. I må selvfølgelig også gerne 20-starte lidt. Men det er jo simpelthen ingrediensen til whiskyen. Og så er der 7 forskellige smagsprøver, som har hver deres farve. Og vi kommer til at starte sådan cirka som de ligger i kassen, altså med den brune først, og så den grønne, og de 2 blå, en gul, en rød og en orange. Og så skal vi nok forklare lidt mere, hvad det er, vi mener med de her. Men lad os lige få dem ud på bordet, så vi har dem klar. Og så følger der jo et glas med den her smagekasse. Men i virkeligheden så er det ikke helt tosset at have nogle flere glas klar. Så har man andre glas, der ser helst lidt ud som det her, som følger med. Altså det her lidt sådan tulipanformede glas. Selvom der ikke står tyk whisky på den, kan der nok godt drikkes whisky af den alligevel. Jamen så er det rigtig godt, fordi man både kan dufte og smage rigtig godt af glasset her. Vi har stillet lidt ekstra glas frem. Vi har selvfølgelig flere her på destilleriet, så vi er godt og vel udrustet. Og så har vi til sidst en pipette, og den skal vi også lege med. Man kan putte lidt vand i whisky, og det er det handler om. Og vi skal nok sige til, også når vi synes, det giver ekstra god mening at lege med den. Så gør vi det der. Super, Jacob. Jamen, skal vi ikke se at få den første dram åbnet? Det synes jeg næsten, vi skal. Ja. Skal jeg ikke præsentere den, Andreas, jo, så kan du fortælle lidt mere om den. Kan vi få den første whisky op på skærmen her? Så den første dram, vi skal have i glasset, den hedder PX og Oloroso. Den er lavet af Odyssey Byg, som er maltet både som pale malt,
som er ikke røget, og som bøgerøget malt, en smule af det. Det har ligget på PX-fadet og Oloroso-fadet, som navnet siger. Alderen er 4 år, fadene her er 4 til 5 år gamle, og den er tappet ved en styrke på 49,5% alkohol. Nemlig. Lad os få den i glasset. Skål. Tak. Så vi starter jo sådan ret intenst med en kraftig sherryfadlagret whisky. Som altid, når vi skal ned whisky, så skal vi starte med at dufte på den. Mm. Og det gør heller ikke noget at varme whiskyen lidt i hænderne. Det må godt være sådan stuetemperatur eller kropstemperatur for rigtig at dufte, hvad der er i glasset. Den har lavet på en blanding af PX sherry og Oloroso sherry, sikkert 70% PX, altså den her søde sherry-type. Og det fornægter sig heller ikke, når den kommer til næsen. Her rosiner og virkelig intense sherry, brun farin, står virkelig frem. Det får virkelig det her aftryk. Whiskyen får det her aftryk af det, der har ligget på tønderne før. Og de kommer altså fra Sydspanien, hvor man laver sherryen. Og så er det det, der sætter sig på whiskyen, når vi så bruger dem bagefter her i vores lager. Jeg skal prøve at smage på det. Skål. Mm. Det er jo stadig i den her intense PX-sherry, men der så kommer nogle flere lag i det. Oloroso sherryen, den møder sig ind i nogle ret gamle Oloroso sherry-fade, ikke? Mm. Og vi snakker om marmelade tidligere i dag, ikke? Som virkelig kommer rigtig, rigtig fint frem. Mm. Og så i eftersmagen, der kommer det der lille bitte hint af røg. For der er en lille smule røgmalt i det her. Det vender vi tilbage til. Jeg synes, det er så fint, den her whisky på den måde, at hvis man kender lidt til whisky, så er der jo mange fade, man kan lægge whisky på. Men grundlæggende er de traditionelle fade, er der meget bourbonfade og sherryfade. Vi skal igennem begge dele i aften. Mm. Og sherryfaden har den der dybe, sådan bassagtige fornemmelse, hvor det varmer og luner. Det er sådan en rigtig julewhisky. Det må man sige. Og det kan også godt nogle gange blive lidt simpelt, altså man får det der søde frem. Men her, hvor vi har de her lag af den rosinsøde sherry, og så det her lidt mere marmeladeagtige Oloroso sherry, altså fra fadene, og så med det her sådan let bøgerøget destillat under, så sker der faktisk lige nogle ting, hver gang man tager et lille sip, så finder man det næste lag af frugt, det næste lag af røg. Det er næsten lige ved, når man dufter til den, så man godt forstå, hvorfor etiketten var brun, ikke? Præcis. Fordi hvis smag kan have en farve, så den der rosiner og brun farin, og det er sådan de der bassnoter eller farverne. Hvad vi lige skal have din plakaten her frem igen. Altså det er jo de brune, som når vi tapper en... Hvor var det? Det var der. Det er det. Når vi tapper en whisky som brun, så er det karakteriseret af de her intense fade. Præcis. Det meget er... Det behøver ikke at være PX, det kan sagtens være Oloroso, men det er det fad, der sætter præget, og det er fra fadet, den smag kommer. Mm. Og det er sådan det søde, det er sådan meget fyldige og de tørrede frugter. Det er nok det, vi forbinder med den brune farve her. Og det har været sådan en vi kalder det en limited edition, Andreas, hvor vi har tappet 1200 flasker i alt, frigivet her 1. november i år. Mm. Og halvdelen havde vi allerede reserveret til Sverige, altså det blev frigivet her i Sverige i november. Og den anden halvdel, den har vi så ligesom fordelt på Danmark og også lidt i Tyskland og Holland. Så der er ikke frygtelig mange flasker tilbage af den. Vi synes bare, det er sådan en 19. Det er ikke mange. Men ideen er, at den her whisky er bare sådan en behagelig starter, synes jeg, et sted, hvor alle kan være med. Og hvor man forstår den søde, rare sådan fornemmelse, man får ud af glasset. Og mens I nu har den i glasset her, så bare lige lad den stå lidt, eller sidde og dufte lidt videre til den, fordi at, vi vil gerne lige tage jer med rundt på en lille tur rundt her på destilleriet. Der er rigtig mange med i aften, og der er sikkert rigtig mange, der har været her før, men der er også rigtig mange, der ikke har været her. Der er sikkert også mange, som er garvede whiskynydere, men det kan også godt være, at der er en del blandt jer, som egentlig ikke har drukket eller nydt så meget whisky. Så derfor så har vi lavet en lille virtuel rundtur. Jakob, du har været rundt en tur, og jeg har holdt et kamera.
Og så vil vi gerne lige vise lidt rundt. Dels for at vise stedet her, men også for at introducere, hvad er det egentlig whisky er, og hvor starter vi, og hvor slutter vi. Og jeg synes, den er sådan lidt pædagogisk, den video, vi skal se lige nu, fordi at, jeg synes, det er sådan, at hvis man føler sig relativt ny i whisky, så kan man nyde billederne og læse den tekst, der kommer. Hvis man føler sig relativt garvet i whisky, så lyt efter Jacobs lidt mere detaljerede forklaring om processen. Og så er det lidt blandet på den måde, at jeg faktisk taler på engelsk efter bedste formåen her i videoen, og mange af teksterne er på dansk. Så det er sådan en herlig sammenblanding af det hele, så alle kan være med. Det. Tag og nyd den. Den tager lige 5 minutter, og så dufte den her imens. Så vender vi tilbage til den, når vi kommer tilbage. Vi ses lige om lidt. Whiskey is basically made from one single ingredient, and that's grains. Most often it would be barley, but it could be any other grain like rye, oats, wheat, or any other cereal that we can grow in our fields around the farm. At Thy Whiskey Distillery, we grow all the grains we need ourselves in the fields around us. We use organic, regenerative methods to grow the grains without using any form of pesticide or artificial fertilizer. To be successful in organic farming, we will change the crops we grow in every field every year. We call this the organic crop rotation. When we harvest our grains in September and have it safely in stock in our silos, it's ready to go into the malt house for our whiskey production. I'll take you inside for a small tour. Hi, welcome to our production. This is where we do malting, mashing, fermentation and distillation for our whiskey. The first part of the process is malting, and everything starts in the steep tank, the tank behind me right here. It's basically a big bathtub where we mix water and grains until we reach around 45% moisture. At that point, we'll move it into one of our 2 malting drums. These malting drums is something we designed from scratch. This is basically a 5-ton batch system. So every time we do a batch of malt, we'll end up with around 5 tons of finished barley malt, rye malt, or whatever it is we're malting. They're designed as a drum because this means we can roll around the whole drum. That will mix up the grains, let them sit in a new position. This is very important during germination, that everything doesn't grow together as one big brick. If that happens, there's no way for us to control the process inside, and we'll lose the material that we're working on. The next part of the process is brewing. This is our mash tun. Here we'll mix around 250 kilos of malt with a little more than 1,000 liters of water. That will give us this wort with so much sugar to make it into 8 to 9% alcohol by volume beer. And that's going to ferment after we cool down the wort in one of these tanks. And I can just show you one of the tanks that's fermenting right now. This was brewed 2 days ago, and you can see it's really alive down here. The yeast that we added to the cooled down wort is now eating up all the sugars, creating alcohol. After 3 days, all sugars will be eaten up, and we have those 8-9% alcohol, but we'll actually let it stay for another couple of days inside the fermentation vessel, just to create some extra fruity flavors for our whiskey. So the final part of the process here in the distillery is distilling the finished beer into whiskey. In this system, we do just a single distillation, and that's possible because we have an extra purifier on the system. The vapors has to go up through some small pipes, and this is a water bath of hot water inside. So the surfaces of these pipes will be around 80-90 degrees now in the process. And that means that some of the vapors, like water, heavier oils, will have a chance to condense, fall back and be pushed back into the pot. And some of the vapors, like pure alcohol, a lot of esters, phenols, all the
flavorful compounds we want for our whiskey have a good chance of passing through up to the top pipe, down to the final condenser, and that ends up as this small stream of alcohol running out in the end. After distilling 1,000 liters of wort, we'll end up with something like 120, 130 liters of finished new make that's ready to be filled on the casks. Actually, what's in this pot right now is a bit high in alcohol, so we'll water it down slightly until it reaches 63.5% normally to fill on the barrels. This is our barrel warehouse. We designed this building in a way where we get the natural climate here in Thy in Denmark inside the building and around the barrels. That's quite important, we think, to get a very honest maturation process where it's the local terroir that's actually working with the barrels. We use a number of different barrels, 3 in majority. One is sherry casks from southern Spain. They've been filled with wine for 20 to 40 years, so we get a lot of fruity character from them. There's bourbon barrels from the US. It's been used once for American bourbon whiskey. That gives us a lot of vanilla, honey-like sweet flavors. And there's new oak casks for our spelled rye whiskey. It works really well with the peppery, spicy new make from rye. And those give us a lot of tannins, a lot of spicy, oaky character, but also a lot of sweetness for the spelled rye whiskey. And there's a lot of other experiments here as well. Like every single cask has a unique history, and we'll take samples now and then from all casks in here to make sure that the maturation is happening as we want it to. Every cask has to stay for 3 years at least, but it could be 4 or 5 or 10 or 15. You never know until you taste the cask and find out when it hits that perfect balance. Hej igen. Det var altså en rundtur, sådan faktisk fra marken til fadlageret i hvert fald. Og så den whisky, vi lige har drukket, den ser jo sådan her ud, når den kommer på flaske. Og det vi lige har haft i glasset, den her PX Oloroso, i den proces, vi lige har været igennem her, så handler den jo selvfølgelig om det korn, vi har dyrket, og hvordan vi har maltet det, den smule bøgerøg, der er i. Der kommer altså noget helt op fra starten af processen, med nogle valg omkring maltningen og røgen, og omkring kornet. Men det handler også rigtig meget om, som Andreas har fortalt lige før, de her fade, vi vælger at lære whiskyen på. Altså de her gamle sherryfade, som er tømt for vin, og så putter vi vores whisky på. Så valget hernede i fadlageret betyder rigtig, rigtig meget for den flaske whisky, der står her. Og det får lov til at fylde en del i whiskyen. Og vi skal igennem lidt af det hele i aften. Den næste whisky, vi skal til om lidt. Lige noget her. Ja. Den handler, kan vi sige, det er også noget med sherryfade, men det handler faktisk rigtig meget mere om malteriet og røgen. Nemlig. Så jeg synes faktisk, at vi skal springe til den, Andreas. Vi skal simpelthen smage på bøg. Det kan være, at du vil præsentere whiskyen den her gang. Den næste, vi skal have fat i, det er den grønne sample. Og det er en af vores core expressions, den hedder bøg. Den er lavet på Odyssey Byg. Den er maltet som en høj grad bøgerød malt, men også pale malt. Så er den lavet igen på Oloroso og PX sherryfade. Og så har den 50% i alkohol. Næsten det samme som den, vi lige smagte på. Jeg har tømt samplen her i vores 2 glas, Andreas. Så den står klar til os. Dejligt. Jeg har justeret lidt på min mikrofon, kan jeg forstå. Det her med bøgerøgen, som sagt, det er jo noget, der kommer fra malteriet. Altså hvor man i den sidste del af tørringen, som det var forklaret i videoen, af det her korn, der har spiret, altså malten, men der introducerer vi så røg i tromlerne, og så sætter det sig på kornet og ender sig i whiskyen. Men før vi snakker alt for meget mere om det, så skal vi simpelthen lige have næsen til glasset og dufte, hvad der foregår her. Og igen må den gerne varmes lidt op. Og nu er det røg, vi lidt snakker om, men det skal jo ikke misforstås som, at meningen med den her whisky er, at røgen skal være overvældende eller overtage whiskyen. Men hvis man sammenligner med den whisky, vi havde lige før, den kan man tage i den anden hånd og dufte til den ene og så til den anden.
så fornemmer man godt, hvordan det her sådan, bøgerøg, som er så bøgeflis, der ulmer og ligger og ryger, hvordan det sætter det her aftryk på whiskyen. Lidt ligesom vi kender det fra bacon og laks og spegepølser og alt muligt andet i Danmark, vi bruger den her bøgerøg til. Det er jo en atypisk røg. Skotterne bruger tørverøg, men vi har virkelig fundet, eller faldet for bøgerøgen. Det er virkelig blevet vores røg. Det synes jeg. Og det står meget, meget tydeligt frem, når man har de her to sammen. Altså den sherryfadet tidligere, og så den her, hvor røgen virkelig kommer frem, hvordan den der meaty baconrøgen kommer frem. Og den ligger der så fint. Ikke noget, der overtager det hele, men den ligger så fint sammen med de her sherryfad igen. Og det er jo det, der er lidt interessant ved det på fadsiden også, at vi er igen i sherryfadene. Men i en balance, hvor fadene træder en lille smule mere i baggrunden. Så vi får rigtig meget plads til kornet og røgen. Ja. Men nu synes jeg, at vi skal smage på den. Jeg vil i hvert fald gerne. Jeg har duftet til den nu. Hvis der sidder nogen derude, nogle af jer, der ikke er sådan meget vant til at drikke whisky, så kan man få rigtig meget ud af både det her med at dufte, både med lukket og med åben mund, så man får virkelig duften frem. Men så også det her med, som nu, hvor vi lige har fået det i munden, at man får det i munden og lader det blive i munden. Får det godt rundt i munden, før man ligesom synker det og så ligesom smager efter. Fordi allerede der begynder alkoholen og sådan det lidt stærke aftryk ind i at fordampe, og vi får virkelig sødmen og den her røgfylde frem. Og jeg synes, den whisky, den er så fin. Den hedder jo bøg. Den er en del af vores core expressions, som vi kalder det. Altså nogle af de faste whisky på hylden. Vores huswhiskyer. Og det, den ligesom gør her, det er jo, at den har bare rigtig meget frugt fra fadene. Både sådan æble og sådan lidt marmeladeagtigt igen, men uden det der helt dybe rosin søde. Og så sidder man med den her varme ned i halsen bagefter, som jo er røgen, der går ned og ulmer og ligger sig der. Igen sådan en rigtig god vinterdram, så de to første, vi startede med her, passer godt til julen, hvor vi sidder nu. Og der er en grund til, som Andreas sagde, at det her er blevet vores husrøg og vores huswhisky. Fordi for os handler whisky enormt meget om det her sted. Altså både det her sted, som i Danmark, og som i Thy, og som i vores slægtsgård og vores jord. Og vi synes jo bare, at den her bøgerøg er så hjemmehørende her, hvor vi er. Røgerierne herude på vestkysten dufter præcis sådan her. Når vi tænder ild i brændeovnen, så er det noget af det samme. Og det er jo sådan vores idé om, at skal vi lave whisky i Danmark, så må vi også tage vores traditioner og sjæl med. Og det er altså et rigtig godt bud fra vores hånd i hvert fald på, hvad kan det være? Og jeg synes jo sådan, jeg tror en af de gange, hvor vi virkelig blev blæst tilbage, Andreas, var jo flere gange, hvor vi får en tilbagemelding på den her bøgerøde whisky. Både da den blev kåret som Europas bedste whisky i 2020, eller da den her new make til whiskyen, før det overhovedet er blevet til whisky, fik en guldmedalje og blev kåret som noget, der igen var noget, man skulle kigge efter. Og her i år, tror jeg, nu finder vi den lige frem, vi stiller bare lige her et øjeblik, der fik vi sådan en sag med hjem fra London, hvor man holder sådan en prisuddeling hvert år til branchen. Og på den står der ikke bøg, men der står ordet Single Estate Distillery of the Year. Og det, der ligesom er hele ideen med det, det er jo, at... Jamen det tænker jeg faktisk. Det er, at Single Estate betyder lige præcis, at man har hånd på, hvad det er, der foregår. Hele vejen fra markerne, man selv ejer, hvor man dyrker sit korn, ned igennem processen med vores maltning og brygning og destillation og fadlagring og flaskning. Fordi alle de her skridt, der er der muligheder for at skabe en smag. Det er jo i virkeligheden meget den pointe, vi rigtig gerne vil frem, at der er rigtig meget smag at hente heroppe. Og der er rigtig mange, der bevæger sig i deres whiskylavning hernede. Ja, lige præcis. Der er mange destillerier, der fokuserer enormt meget på og laver jo dejlig whisky ud af destillationen og fadlagringen på en eller anden måde. Hvor det, der foregår før det, det køber man lidt mere ind for de industrielle kilder til det, de store malterier og de store stakker af korn, der findes ude i markedet. Og det er der jo ikke noget galt i. Men det er jo en måde, hvor vi kan prøve at dykke dybere ned i, hvordan
kan en dansk whisky være? Noget, Absolut. der virkelig kommer Absolut. herfra også, ikke? Så det handler bøger om, og derfor er vi virkelig glade for at kunne nyde den her whisky sammen med jer i aften. Så skal vi ikke lige skåle igen? Lad os gøre det. Hvad siger I til den herude? Bøgerøgen. Danske røg. Jeg synes virkelig, den er sjov at have sammen. Jeg ved ikke, om I har lykkes med at finde flere glas frem, men at tage de her to op mod hinanden, skiftevis. Så står røgen frem, så står PX-sherryfadene frem, og der er ting, der går igen. Fint. Dejligt. Så har jeg sådan en lille introduktion til til selvfølgelig sherryfad, hvor vi startede, og så også til den her røg, hvad den gør i lidt forskellige intensiteter. Ja. Nemlig. Der er kommet en del spørgsmål, Jakob, som vi skal igennem, men inden vi lige hopper til dem, så vil vi altså lige sende en enkelt hilsen ud, når nu vi har muligheden for det. Fordi lige her inden jul, der fik vi den triste meddelelse, at vores gode kollega på Fyn, Moskov Jes, han må lukke hans produktion, hans smukke destilleri på grund af sygdom. Så vi vil bare lige udbringe en skål. Jes, han er en god ven og en nær samarbejdspartner af os. Ja. Og om nogen, så har Jes været forgangeren for det, som dansk whisky er i dag. Så bare lige en skål til Fyn og mange tanker. Okay? Skål. Skål. Jakob, der er kommet en del spørgsmål. Jeg henter lige min computer frem her, fordi jeg sidder og kigger på dem her. Der bliver spurgt lidt til, hvorfor det er, man justerer alkoholen i Newmaker. Ja. Som du fortalte på rundturen. Ja, præcis. Det er som mange andre ting i whisky, så er der ikke noget 100% rigtigt og forkert. Men der er også en betydning af, hvilken styrke whiskyen bliver lagt på fadet. Fordi meget af det, der sker, er jo, at man faktisk trækker smag ud af tønden. Og der giver en høj alkoholstyrke typisk et meget højt ekstrakt, sådan meget kraftige smage og meget egetræ ud. Og lidt lavere alkoholstyrker giver en lidt mere blød ekstrakt. Det er også derfor, når vi hælder vores whisky på en vintønde, at vi får nogle helt andre ting ud af tønden, end vinen har trukket ud. Men man får heller ikke det hele, for vinen kan godt tage noget ved den lavere alkoholstyrke, den har. Så man kan forestille sig, at alkoholstyrken faktisk har en interaktion der. Og derfor vil vi gerne ramme et eller andet sted, hvor vi synes, det fungerer godt. Og det er jo sådan lidt at prøve sig frem. Det vi ofte gør, er de her 63,5%, som ikke er vores påfund, men som er noget, som er måske den mest gængse styrke i whiskyindustrien i det hele taget. Som vist engang faktisk blev fastlagt for, at man kunne bytte tønder, uden man skulle til at veje og måle og diskutere. En lord, der har bestemt det engang. Men tilfældigvis virker det også godt. Altså det er sådan et sted, hvor man får nogle gode balancer af ekstrakt, som ender med at kunne give en fin whisky. Det er i hvert fald vores oplevelse. Så det er derfor, man tager stilling til, hvad skal alkoholstyrken være. Dejligt. Så bliver der spurgt lidt til ppm og vores røg. Ja. Der er her, der har været en tur på Lagavulin og fået at vide, at på Lagavulin i Skotland, der er deres peated malt, den er røget med en ppm på, der står der 25 til 30 ppm. ppm, det står for parts per million. Det er sådan set bare et tal for, hvor meget røg smag er der egentlig i whiskyen. Hvor meget er vores så? Man skal passe på med at sammenligne forskellige ting, fordi at en ting, det er den skotske tørverøg, og så det her, vi sidder og drikker nu, som er bøgerøg. Og det her ppm-tal, det er sådan et tal for fenoler, altså fenoler, det er det, der smager af røg. Og de er mange forskellige fenoler, og hvad for nogle man lige tæller med, og hvad for nogle man ikke tæller med, det er forskelligt. Og når vi så skifter røgen ud til bøgerøg, så bliver det lidt noget andet. Men de målinger, vi har fået lavet på vores bøgerøget malt, så vi har stået herude,
i malteriet og røget. Det er faktisk op på en 80-100 ppm i det her, vi sidder i de her bøgerøgsmålinger. Men når vi bruger tørverøg efter nogenlunde de samme metoder, så ligger det sådan nogenlunde det samme som det der lakkerulletal. Måske lige et nyk under. Men noget af det samme omkring de 20. Omkring 20 ppm. Lidt plus minus et eller andet. Præcis. Og så må jeg også sige, at bøgerøgene, det vi lige har smagt, hvis man skal tale om det, den er nok også lavere end de her 80. Altså det er sådan, når vi har prøvet at se, hvor røget vi egentlig kunne gøre det på bøgerøgen. Så den er nok noget lavere. Men som sagt, det er lidt at sammenligne pærer og bananer. Men jeg vil da også tænke, at det var sådan en let medium røget whisky, det her, med bøgerøgen, som det er. Det er nok den tætteste ting, man kan komme på at beskrive det. Så bliver der spurgt lidt til genbrug af vores fade. Vi har tømt dem. Ja, vi vil jo faktisk rigtig gerne genbruge vores fade. Sådan en tønde. Ud af et stort egetræ kommer der 6 store sherry butts, siger man. Sådan et 200-250 år gammelt egetræ. Så det er jo en kostbar ressource. Det kan man selvfølgelig tænke på. Men der er faktisk også en kvalitet i det, fordi de første gange, man fylder en tønde, der giver det rigtig meget smag. De næste gange giver det måske lidt mindre. Man kan egentlig godt have lige så meget en kvalitet i smagen, kan man sige. Den er bare lidt afdæmpet. Så man kan faktisk bruge dem til at lave forskellige whiskyer. Skal det være en whisky som den første, vi smagte, hvor der virkelig er smæk på sødmen og rosinerne, så gør det ikke noget af det første fill. Skal man ind og lave noget som den anden whisky her, det er faktisk mest first fill fade, men i den stil kunne man også godt bruge nogle second fill fade, hvor det godt må være lidt tilbagetrukken, og det hele skal være mere i balance. Så der er ikke sådan en regel for, hvor mange gange man kan bruge det. Vi tør heller ikke lægge hovedet på bloggen for at sige, hvordan plejer vi at gøre, fordi så mange år har vi ikke lavet whisky nu, at vi er igennem de der 30, 40, 50 år, indtil det finder et stadie. Men der er nogle kvaliteter i at bruge dem til forskellige ting. Så derfor genbruger vi stort set alle tønder. Med undtagelse vil jeg sige af, at vi også lader nogle bryggere få nogle tønder og lave øl på. Og det er også et sjovt samarbejde, så det vil vi også gerne afgive lidt tønder til, hvis der er behov for det. Så tror jeg lige, vi når et enkelt spørgsmål mere, som handler om alder på whiskyen. Der bliver spurgt til, at det er Jan, der siger, at vi har ikke nogen aldersangivelse på vores core expressions, men kan vi snakke lidt om, hvor gamle de er? Og nej, der står ikke nogen sådan alder på, at det er egentlig ikke det, der er formålet med den flaske, men det er sådan, at alle vores flasker alligevel. Nu havde jeg tilfældigvis lige en flaske bøg her, det var da heldigt. Hvis man kigger på bagsiden af alle vores whiskyflasker, så er der sådan en lille QR-kode. Og hvis man tager sin telefon og scanner den, så kommer man ind til vores hjemmeside for netop den her flaske. I kan også bare gå ind på vores hjemmeside, whisky.dk, og så klikke på bøgflasken, så kommer I til det samme. Så står der faktisk angivet fuldstændig nøjagtigt, hvad den er sammensat af, hvilke fade, hvornår de er blevet fyldt, hvornår de er blevet tappet. Og hvis I så går i gang med lommeregneren, så kan I også rejse en alder ud. Den officielle alder på den her, det vil være 3 år. Det vil være 3 år. Det er den yngste alder af dråbe, der tæller. Men Jacob, det er masterdestillerens chance at komme med den mere detaljerede beskrivelse. Ja, det er rigtigt. Og jeg tror, jeg synes, der er det at tilføje til din beskrivelse af det her, Andreas, at det her med aldersangivelse, vi vil gerne være meget åbne om det, så derfor kan man finde alle informationerne. Men jeg tror også, vi har det grundlæggende sådan, at en aldersangivelse, altså sådan noget age statement kalder man det i whiskyverdenen, det giver jo mest mening, når alderen ligesom skaber smagen. Det skal vi faktisk snakke om lige om lidt. Med nogle andre fade, der er lidt ældre. Men i de whiskyer, der er her, jamen, jeg vil sige, det er jo 4-5 år gamle fade grundlæggende. Vi laver de her 2 whiskyer, som vi lige har smagt af. Om de så er 3 år og 10 måneder, eller 4 år og 11 måneder, det gør ikke så meget for os. Det handler om smagen af kompositionen og balancen. Så derfor, når man ikke arbejder med age statement, så lader vi os egentlig også tænke, at så er det faktisk også ligegyldigt. Det er smagen og hvad det ender med, der er vigtigt. Og så kigger vi ikke på årstallet. Ja. Dejligt. Der er kommet rigtig mange spørgsmål. Vi når ikke flere lige nu, men vi kommer tilbage til dem lidt senere. Nu skal vi have den næste whisky i glasset, synes jeg. Vil du ikke præsentere det? Jo, skal jeg ikke gøre det? Jo. Hvis vi lige får billedet op på skærmen. Det her det er en fadprøve. Det er vigtigt at sige, så det er altså noget, der er taget lige ud af tønden. For fad nummer 271. Vi har kaldt den her for Bourbon Pale, fordi den er lavet på bourbonfade, og den er lavet af pale malt på Odyssey byg.
Alderen på den her whisky, den sample, der er i flasken, den er 5 år. Og alkoholen ligger på de her 56,5%, som faktisk er en lille smule under fadstyrke, men hvor vi synes, at den fungerer rigtig godt at smage på her i aften. Og så står der plus pale malt i bunden af planchen her, og det er fordi, vi skal lige, som det allerførste, tror jeg, have gang i maltsamplen, mens vi også hælder vores whisky op. Så det er 2 ting på en gang. Det må vi lige få til at fungere. Jeg har den her, ja, lige præcis. Lige præcis. Så lad os lige få den i glasset. Nu skifter vi virkelig tæppe fra de intense sherryfade og bøgerøgen, så skal vi over i bourbonfadene nu. Så det er virkelig et sceneskifte, men det er, vi kalder den, eller skrevet Bourbon Pale her, det vil sige, det er vores ikke-røgede New Make, vores Pale New Make, som vi kalder det. Og så er det et enkelt bourbonfad. Det er det. Og det er en fadprøve, det her. Det vil sige, den er ikke kommet på flaske endnu. Det er bare et tidsbillede på, hvor står vi på et bourbonfad, som vi synes er et lovende bourbonfad efter 5 år. Og som altid, start med at sætte næsen i det. Duft til det. Sådan en helt anden aroma, der møder endnu. Det er ikke den der... Jeg kan godt lide den der basstoner, der var før, ikke? Det er ikke basstonerne, vi er i her, men sådan meget mere let, spinkelt med en masse sødme. Honning, vanilje. Rigtig, rigtig fint. Man kan næsten sige, at man går sådan fra frugtsødt, ikke? Altså frugtaroma over i sådan lidt mere sådan sukker-honning-sødt i aromaen. På en måde sødere, men jo meget mindre sådan bombastisk, altså. Ja. Lad os prøve at smage på den. Den der sødme. Det er ved med at komme. Der kommer også noget korn. En lille smule egetræ. Prøv lige nu her, når vi har smagt den og har smagen af den her whisky i munden, så prøv lige at tage et par kerner af den her pale malt, som vi fik med i en lille pose. Det er den råvare, vi har brugt til at lave den her whisky på. Det er en bygsort, der hedder Odyssey, og så er den maltet til sådan en lys, urøget malt. Hvor så var i smagen af råvaren? Det er jo ligesom at sidde og spise morgenmad igen, ikke? Uden mælken og når man ellers hælder på. Jeg synes, det er sjovere, hvis man så kommer tilbage til whiskyen nu. Og prøver at lede efter den smag. Altså, vi er også fagnørder, men jeg kan godt finde den. Nå, men jeg synes jo, der er den her... Jeg tror tit, vi beskriver det sådan, at det vi får ud af den her pale malt på sådan en moderne kornsort som Odyssey, det er jo sådan en let, sødmefuld, maltet sødme. Altså en lille snært af noget korn, lidt støvet, lidt de her skaller, man sidder og tykker på. Det ligger sådan i den her New Make, man hælder på tønden. Og så bygger det jo på med lidt egetræ og de vaniljen og honningsødmen, det kommer fra fadet. Men så sker der den her interaktion. Så det her lidt florale, der jo også ligger i whiskyen. Og når man dufter den igen nu, så genkender man det der korn, der ligger i bunden, ikke? Det kommer så fint. Den der maltede, søde fornemmelse, jamen det ligger der og interagerer og vokser og bliver mere og mere spændende, ikke? Det er jo en fuldstændig anderledes dram end de 2 andre, og derfor så er det jo også en helt anden farvespektrum, vi er ude i. Nu er det lyseblå, lyseblå farver. Skal vi lige have den fra? Lad os gøre det her. Skal vi tage den der? Haps. Så er det de lyseblå farver. Så når vi tapper en whisky, som har den her lyseblå farve på den her sample, så er det fordi, det er der balanceret, det er sådan vaniljepræget, vi har skrevet juicy på her, ja. Ikke? Sådan den der lidt tropisk frugt, som præger den. Og det er ofte de her bourbonfade, som vil give sådan en smag på det her. Det er meget klassisk. Bourbonfade, det har jo ikke haft vin på før, det har ikke haft sherry på før. Det er blevet brugt en enkelt gang i USA til at lave bourbon, altså whisky. Og derfor så er der ikke så meget smag at hente i selve fadet for den her whisky, fordi den har bare holdt whisky på sig før. Så derfor sådan nogle bourbonfade her, de er vanvittigt gode til bare at lade stå til. Og det synes jeg, det her er et rigtig fint eksempel på. At
den her whisky, den har bare fået ro. Der er ikke kommet intense, frugtige, vinøse smage fra sherryen ind. Den har bare fået lov til at få ro og få tid og få 5 år. Og det, som sker lige så stille, når sådan en whisky her, den får ro, så reagerer syren i træet med alkoholen i whiskyen og ilten i luften sammen, og så danner det der hedder en ester. Og det giver sådan nogle meget, meget frugtige aromaer. Det kan være ananas eller passionsfrugt eller fersken eller sådan noget. Og det er sådan set bare tiden. Det samme sker faktisk i sherryfadene. De første. Man lægger bare ikke så meget mærke til det, fordi at sherryen går ind og dominerer smagsbilledet så meget. Så det her det er i høj grad tiden, vi smager på. Prøv lige at gå tilbage til den, og så duften en gang. For jeg synes, at når den lige har fået lov til at stå lidt, så kommer de der frugtige ester rigtig fint frem. Det gør det. Passionsfrugt, ananas, fersken. Og det kan godt have den der, når vi lige har været i sherryfadene, den her tilvænning til, at vi går over i det her lidt lettere udtryk på fadene. Men det har jo sådan en elegance, som er så fin. Det andet har en smagfuldhed, som er så fin. Så der er jo ikke noget rigtigt og forkert her. Det er 2 forskellige retninger at gå. Og som du siger, Andreas, så er det lidt, hvis man skal tale sådan billedligt, så når man laver whisky på bourbonfadet, så har jeg det meget sådan, at vi hælder en whisky på, og så har vi sådan en lidt mere ren palette, som vi kan male på her, ikke? Og det får lov til at få sin tid, som du siger. Esterne, de forbinder sig igen. Syre og ester kombinerer, laver nye forbindelser, nye ester, nye frugtige smage. Og det er faktisk den der situation, hvor tiden bliver en komponent. Så det spørgsmål, vi havde før, om hvad er aldersangivelsen egentlig på whiskyerne, når nu den ikke er der, så kan man sige, så begynder det at give lidt mening her. At man faktisk taler ind i, jamen alderen bliver en ingrediens næsten i produktionen af den her whisky, ikke? Så derfor så, når vi sidder og smager på noget her, som er 5,5 år på vej mod de 6, så begynder de her tropiske frugter at komme. Hvis vi giver det 8 år, som den whisky, vi tappede helt i starten af året i år, så vælter det ud. Og hvis man giver det 10, jamen, så bliver det mere intenst. Og det er ikke fordi, der er noget tal, der er det rigtige eller forkerte. Men da vi valgte her for 5 år siden, og egentlig begyndte at sige, nu lægger vi faktisk en god del af vores produktion på bourbonfadet, så var det sådan set også et valg om at prøve at få simpelthen lavet en del af lageret, som bliver måske 8-10 år gammel, før vi faktisk synes, at det er det skal være. Ja. Og så kan det være, at hvis nogen drømmer om den der whisky, hvor der står sådan, at det er i hvert fald 8 år gamle fad på, men så kan det være, at det er det der situationen, eller hvad der skal til, for at tiden har gjort det, den skal. Og så begynder aldersangivelsen faktisk at give mening. Så det tror jeg forklarer, hvis ikke vi forklarede det før, hvordan vi ser på det med alder, at det er spændende, hvis det er en vigtig ingrediens i whiskyen. Sådan tror jeg, vi kan opsummere det. Nemlig? Det tror jeg, det er det, fordi jeg synes faktisk, vi skal prøve, Andreas, at få den næste whiskyglasset også, fordi det er endnu en fadprøve, og endnu en gang for bourbonfadet. Og så lad endelig lidt blive det her glas, så hvis jeg har et mere, så bliver det rigtig sjovt at sammenligne de to. Hvis vi tilfældigvis lige har et til, ikke? Ja, præcis. Hvis det kan lade sig gøre, så er det en sjov øvelse. Så dem af jer, der har muligheden for det, så endelig for at have en lille smule i 2 forskellige glas. Og så prøver vi at præsentere den næste whisky. Kan vi få et billede op? Nemlig. Den næste, den har vi kaldt for Bourbon Bøg. Det er fad nummer 1161 og 1162. Den er lavet på Odyssey Byg igen. Dengang er det bøgerøget malt, faktisk også lidt pælmalt. Mm-hmm. Så er den lagret på ikke et enkelt bourbonfad, men flere bourbonfad i det her tilfælde. Den er lagret 4 år, og så holder den 59% alkohol. Så nu er vi altså oppe i fadstyrken. Nemlig. Og så skal I huske den bøgerøget malt også. Det skal vi. Og hvis vi kan få billedet tilbage her i studiet her. Godt. Så tror jeg faktisk, at vi lige skal prøve at driste os til at smage malten som det allerførste. Så lad os lige prøve at gøre det. Så vi har den her malt, der hedder bøgemalt, eller bøgerøget malt, som der står på den. Så bare lige tage et par kerner. Så vi lige prøve at gøre det. Du får lidt her.
Ja. Værsgo. Og så prøv at både duft til det den her gang, og selvfølgelig tygge et par stykker af dem. Og det her, det er altså den her version af den noget mere røde malt, end det vi smagte på whiskyen på før. Og der er virkelig smæk på det her, ikke? Det er virkelig røgvarer, som vi kender dem. Jeg sætter lige en anden mikrofon på her. Så prøv at give det tid til lige at tygge det og smage det. Det er virkelig... Den er intens. Det er meget intens. Vi har det her sådan, morgenmad igen, ikke? Ligesom før. Men vi har også den her sådan lidt sodede, røde, sådan røgvare fornemmelse ud af det her. Og når man destillerer tingene, så bliver det lidt mere elegant, end det vi smager på her. Så derfor tør vi godt gå op i de her høje intensiteter med røgen for at skabe vores whisky. Her der er vi oppe i de der 100 ppm, jeg snakkede om før. Absolut. Giver vi lidt plads her på bordet. Når I sådan lige er klar til det, så prøver vi at dufte til det, der er i glasset. Man kan jo næsten ikke dufte røg, når man har fået den her malting. Det er rigtigt. Og det er sådan en sjov ting, fordi man kan sige, i skotsk røget whisky, når det er tørv, der er på spil, så er det så fremmedartet en duft og en smag, så tørven er så distinkt. Ja. Nu har vi bourbonfadet, som jo grundlæggende er egetræ, og de her fade, de giver jo noget smag også af træ. Ikke det brændte, ikke røgen, men også fra egetræ. Og så får vi bøgerøgen, som faktisk også indeholder masser af sådan bøgesmage. Så vi får sådan et samspil mellem træet og det brændte røg fra bøgeflisen, som går ind og giver nogle lag, synes jeg, af både de egetræsnoterne og vaniljen og alt det her fra bourbonfadene, som vi havde lidt af før, nu bare mere intenst. Og så den her røg, som ligger sig ind i det hele. Og jeg tror, når vi lige smager på den, så vil vi prøve at finde ud af, hvordan den virkelig udvikler sig. Og så vil jeg lige sige en ting om den her whisky. I kan lige prøve at nippe til den, som den er, men vi skal prøve at have pipetten frem lige bagefter. Så prøv at tage et lille nip, og så øver vi os lige i at putte lidt vand i whiskyen. Helt anderledes stram. Helt anderledes end det ene enkelte 5-årige. Fuldstændig. Mere intenst. Røgen er der. Men der er også noget mere egetræ, der går ind og arbejder med syre, der virkelig er i gang her. Det er der. Og det er der 2 forklaringer på. Men skal vi ikke lige prøve, Andreas, kan du nå vandet? Så får vi lige lidt vand i vores glas, så vi kan være med her i studiet også. Så derfor mit er tomt. Så vil jeg godt lige vise, hvad man gør. Og så kommer forklaringen på, hvorfor det egentlig smager også mere af bourbonfadene, end det vi havde i glasset lige før. Hvis I prøver at tage lidt vand op i jeres pipette, man trykker simpelthen på den, og så, når man har den nede i vandet, giver den slip. Og så er det bare nogle dråber. Vi kan også lege lidt med det, men det er egentlig nok med sådan bare et lille skvæt af vand. Man behøver ikke at overgøre det. Og det der sker, vi ligger på 59% her, det er vældig, vældig stærkt. Og for de fleste vil det være meget, meget stærkt. Jamen, så put det mere vand i, indtil I synes, nu begynder det at være lidt mere fremkommeligt. Men der sker noget med smagen her, fordi man ligesom bryder tanninerne, man bryder smagene lidt, bryder olierne lidt op, og får en meget mere sådan toffee karamelsødme frem. Så prøv lige at tage et nip mere, og så vender vi lige tilbage til, hvad der har lavet den her whisky. Jeg synes, det har en kæmpe stor effekt her, ikke? Fuldstændig. Får vi sådan en helt olieret mundfylde, og sødme kommer rigtig frem. Det er lidt tætte, sådan egetræsagtige, før det bliver brudt op. På den her whisky, hvis vi sammenligner med den, vi smagte lige før, så er der jo sket 2 ting. Bøgerøgen, det har vi været inde på. Det er cirka 75% bøgerøget malt her. Og den ligger der jo i eftersmagen. Og kan I mærke nu, at den varmer nu, ikke? Den der fornemmelse, vi havde fra bøg-whiskyen før, med at det varmer ned i halsen, den har vi lige pludselig igen. Så vi har tydelige tegn på røgen, og smagen af den ligger sig ind over whiskyen. Den anden ting, der er sket, det er, at det her det er selvfølgelig bourbonfadet, men det har en lidt anden historik alligevel. For det her det er dobbelt fadlagret. Og det vil sige, at de første 2 år har den her whisky faktisk ligget på sådan nogle 60 liters små bourbonfade. De giver meget mere smag, meget mere træ ud. Og det smager vi også her. Og så er det blevet omfadet til
barrels, altså samme størrelse som den, vi smagte på lige før. Så selvom vi er på 4 år nu, og måske næsten 5,5 før, så har vi egentlig en whisky her, hvor vi har rigtig meget smag. Og nu, apropos det, du talte om med tiden og den proces, der sker i tønden, Andreas, så sidder vi jo her, jeg synes jo, det her smager fremragende. Vi har så mange smage, som er i gang, og jeg sidder og tænker, at det her bliver jo super spændende, når der lige er gået et år eller 2, og processerne har fået lov til at virke, og de her lidt træagtige noter får lov til at blive lidt mere frugtige og få lidt mere fylde. Men så har vi faktisk noget, hvor vi har smagfuldhed også. Så selvom at, jeg tror du sagde før, Andreas, at bourbonfadene har måske mindre sådan ekstrakt, altså smag, og man bare lige kan tage. Men så her, når man bruger flere fade på en gang, selvom vi holder det i bourbonfadet, så er der jo faktisk vældig meget karakter her. Men vi skal stadig have tiden, som bourbonfadene skal have, før det bliver sådan helt afrundet og fint. Fordi hvis I nu er så heldige som også, I havde flere glas, så prøv lige at vende tilbage til den tredje sample nu. Og det gør faktisk ikke noget, I har drukket, det er bare duft til glasset. Der kommer sådan en toffee-karamel og frugtighed, som bare virkelig træder frem, fordi vi nu har fået mættet paletten af røgen og syren fra den anden. Præcis. Her. Det, der sker i vores næser, når vi gør det her, det er jo, at man fornemmer forskellen mellem glasene, når man sidder med 2 forskellige glas i hånden. Sådan virker vores lugtesans. Den er god til at detektere, hvad er forskellighederne her. Så den her, de tropiske frugter og den helt bløde karamel i det første glas, og så de her lidt mere krydrede, fyldige, mere vanilje, mere peber, mere sådan bagkrydderi i det andet glas. Og det har jo hver sin charme, det her. Det første meget elegant, og det næste lidt mere sådan fyldigt og intenst. Og begge ting kan noget. Og så ligger røgen derinde over, som igen gør det til en mere kompleks dram. Så elegance eller sådan lidt mere intensitet og kompleksitet, det er ligesom det, man sidder med. Det er jo 2 fadprøver for lageret, det her. Ikke noget, der er færdigt endnu, men noget, vi synes, der bestemt tegner til at blive rigtig, rigtig fint og spændende her. Men apropos dobbeltfadlagring, så bliver jeg nødt til lige at nævne vores nye faderejerfade, fadendelsfade. Fordi vi er faktisk gang i et eksperiment, som minder lidt om det her i virkeligheden. Ja, lige præcis. Så de der ikke ved det, der har vi sådan et faderejerprogram, hvor man kan købe en lille del af et fad. Typisk køber man 6 liter, så er man med til at fylde fadet, man følger fadet undervejs, og til sidst så får man efter at have ydet sin del af ventetid, så får man sin andel af flaskerne. Ja. Og vi har over 1000, jeg har faktisk ikke det seneste opdaterede tal, det ved jeg ikke, om du har, men det er i hvert fald over 1000 andelshavere rundt omkring i Danmark og i Tyskland, og der er også kommet et par stykker med i Holland, ved jeg. Som støtter os og hjælper os og har været med på de her rejser med de her fadendelsfader. Det er sådan en fest hver eneste gang, vi kan tappe et af de her fade. Vi mødes 2 gange om året, i januar og i september, for at fylde nye fade, og der plejer du, Jakob, at tage faderne igennem en grundig status og få smagt sig igennem både fadet, men også referencer, der minder sig om, så vi kan forstå, hvad det er, der sker med vores fad. Og så fylder vi nye fade samtidig. Og de fade, vi er i gang i, og vi skal have fyldt her i starten af januar, den 12. januar, det minder lidt om det, vi har gang i her. Det er rigtigt. Og de står jo, surprise, lige her bagved, så vi skal lige op og kigge på. Skal vi ikke gøre det? Så vi prøver lige at skifte til mobil, og jeg tror også, min lyd den er blevet nogenlunde igen. Dejligt. Super. Lad os prøve at gøre det så. Det kan være, at jeg skal tage kameraet den her gang. Ja, kan du ikke tage det? Jo, det prøver vi. Så står jeg her. Hej Andreas. Prøv at se. De står nemlig herovre, fadene. Fordi vi har gang i sådan et dobbeltfadlæringseksperiment til vores fadendel, som vi fylder nu her i starten af januar. Jakob, du har været oppe i fadlageret, og så har du fundet 500 liter af sådan en god, lovende whisky. Den er 3 år gammel. Den minder i virkeligheden relativt meget om den første af de her bourbonfader, altså den tredje dram, som vi smagte på. De har ligget på fadet, faktisk ligesom dem her. Der står 2021 på, og nu skriver vi 2024, så det er 3 år gammelt. Det kunne faktisk have været det her fad. Så vi tager 500 liter fra fadet som det her, så deler vi den i 2 portioner, og så fordeler vi den på de her 2 fade. Et gammelt Oloroso sherryfad,
og et ombygget bourbonfad. Og så prøver vi at se, hvad sker der med lagringen, når de nu skal ligge her de næste 4 år. 3 år gammel whisky i 4 år på hver sit fad. Et Oloroso sherryfad og et bourbonfad. Og så til sidst så står vi med et sæt 7-årige tvillinger i hånden. De har samme mor, eller samme ophav, men de har fået hver deres opvækst. Og på den måde så kan vi undersøge, hvad sker der egentlig med fuldstændig den samme whisky, som ligger lige ved siden af hinanden oppe i fadlageret, når de får et sherryfad, og de får et bourbonfad. Og fadandelen, den er lidt speciel, fordi den er faktisk 3 liter på det ene fad, og det er 3 liter på det andet fad. Så til sidst så står man med 4 flasker af hvert fad, sherryfad og olorosofad. Det er årets fadandele. Og hvis der er nogen, der synes, det lyder en lille bit smule bekendt, så er det fordi, det er faktisk ikke første gang, vi laver det forsøg. Den anden aftapning, som vi lavede i den helt tidlige dage af Thy Whisky, Thy-tvillingerne hed det. Jeg tror faktisk, der står det på flasker herinde. Gør der ikke det? Det tror jeg, det gør. Jeg kommer lige med ud i butikken. Ja, de står lige her. Prøv at se her. Havbroen og Fjordbroen. Aftapning nummer 2A og nummer 2B. Det var lige præcis det samme. Et bourbonfad lagret i 3 år, og så en afslutning på et sherryfad og et bourbonfad. Det var så i 1 år. Nu prøver vi at skrue op for tålmodigheden og give det 4 år i stedet for. Det er altså årets fadandele. Så nogen, der synes, det kunne være sjovt at være med i sådan et forsøg her, og i en dobbeltfadlagring på bourbon og sherryfad, så er det nu. Lad os gå og så kan man jo være så heldig at få et certifikat, hvor der står, at man ejer sin del af fadet. Og så kan jeg lige minde om, at det er sådan et certifikat, som vi putter i en af flaskerne i morgen, når Ellen og du I pakker alle flaskerne. Ja. Der skal sendes ud med posten. Så kommer der sådan et certifikat, som altså er 6 liter af de der 2 fade, 3 hver. Og det er jo bare så sjovt, det med, nu har vi lige været igennem 2 fadprøver, men det er jo grundlæggende den fornemmelse, det er, når vi mødes, og der sådan er 10 fade, vi skal smage på, 12 fade nogle gange, eller bare 6. Og så er det lidt spænding, når man får det i glasset og skal fornemme, hvad det er, der foregår, og drømme sig til, hvad der så sker 2 eller 3 år senere. Ligesom måske det, vi lige har haft i glassene her. Hvor kan det ikke komme hen? Hvor fint kan den her whisky egentlig ikke blive? Og så tager vi bestik af situationen og ser, hvornår vi synes, det skal tappes til allersidst, men har selvfølgelig en forventning. Så fordi er det altså om 4 år, så det kræver, at man, eller det er i hvert fald en opfordring til at komme til Thy en 2-3 gange, inden det er første gang, altså allerede her den 12. januar, hvis man kan rydde kalenderen for det. Okay. Jeg er lige hoppet ind i computeren igen, for vi skal lige have et par spørgsmål igen. Ja. Og nu har jeg jo lige været væk noget tid, så nu skal jeg lige finde et godt spørgsmål til dig. Der er en masse spørgsmål om fadene. Det første, det handler om, hvor vi får vores fade fra. Ja. Måske kan du bare lige give den sådan en kort indflyvning, mens jeg finder det næste. Den helt korte, spørgsmål. Præcis. Altså 98% af vores fade kommer enten fra Skotland, det vil sige egentlig fra USA, men via Skotland, hvor det er nytappet bourbonfade fra USA, så vi får dem så friske som muligt hertil. Ellers så kommer de fra Spanien, hvor der har ligget sherry på, enten Oloroso eller PX, eller en helt tredje type af den her sherryvin, som i virkeligheden kan være mange forskellige ting. Og så den tredje mulighed, det er, at det faktisk er helt nybyggede tønder. Og dem får vi også via vores skotske bødker, hvor vi synes, vi får en god kvalitet ud af det. Så det er sådan det. Og vi kan også sige, at bourbonfadene er fra Heaven Hill Distillery, hvis nogen er nørdet nok, så synes det er meget interessant. Men det gør faktisk noget, fordi man får en eller anden form for konsistens eller en bestemt kvalitet, som man lærer at kende og arbejde med. Og det er rigtig fint, når vi skal lave vores whisky, at vi ved lidt, hvad der sker. Så har vi en kollega med fra Møn, som spørger til danske egetræsfade, i forlængelse med det. Jeg har et par forsøg deroppe. Vi har faktisk et par forsøg, og der er også et, som vi faktisk synes smagte utrolig godt her.
Det har dog ikke ligget hele tiden på dansk egetræ. Det jeg lige skulle til at sige, det var, at det kan være, at vi tapper det snart, men det har vi altså ikke helt besluttet endnu. Men det har faktisk kun ligget nogle få måneder på nogle også relativt små danske egetræsfade, og så kommet over på amerikanske egetræ bagefter. Men det sætter stadig sine spor, fordi det har sådan en helt særlig meget krydret smag, som i virkeligheden måske godt kan noget. Men det er ikke nogen fad, vi har ret mange af. Så bliver der spurgt til sådan eksperimenteren. Det er jeg glad for, det her spørgsmål, Bo. Jeg har spurgt, om vi har eksperimenteret med røg fra birketræ. Ja. Og svaret er nej, men. Fordi vi har jo masser af andre rigtig gode kolleger rundt omkring i landet, som godt kan lide at eksperimentere med ting. Og vi skal faktisk ikke andet end 2 uger frem, før vi på kalenderen ude i malteriet har, at vi skal prøve at røge noget malt med birkerøg. Men det er til en kollega på Sjælland, på Tornes Whisky. Han prøver at birkerøg, og jeg glæder mig helt vildt til det, for jeg tror, det har kæmpe potentiale. Så it's coming up, men ikke fra os. Nej. Sådan helt i hvert fald. Og det svarer egentlig også på spørgsmålet fra Heinrich om, hvor røgsmagen kommer ind i. Det er ikke kornet, altså det er, når vi malter kornet, at røgsmagen den kommer ind. Altså det er, når kornet det har spiret, det er fugtigt, så tænder vi op i vores røgeovn, og så får det en 12, 14, 16, 18, 20, nogle gange 24 timers røgpåvirkning, inden det bliver tørret ned endeligt. Og så skal det jo sige sådan, ikke kun som kuriosum, fordi det sker faktisk en lille smule her på destilleriet også. Men der er jo i hvert fald 2 andre måder at få røg ind i sin whisky på. Det ene det er faktisk de her nybyggede fade, de her nye egetræsfade. De bliver typisk brændt relativt hårdt indvendigt, når vi bygger dem. Det er ikke en røgsmag sådan rigtigt, men det giver sådan lidt brændte, røgagtige noter alligevel i smagen. Det vi skal smage på lige om lidt, har bestemt også noget af det. Men det er jo ikke sådan, man kalder det for en røget whisky. Og den anden mulighed er jo, at man simpelthen låner røgen fra, hvad der tidligere har været på fadet. For vi importerede et fad fra Islay i Skotland, hvor man laver meget røget whisky. Men så den whisky, man kommer på bagefter, den får simpelthen et meget tydeligt præg af den her tørverøg, som den har ligget på. Det er jo ikke noget, vi gør. Vi har også lavet noget tørrerøget whisky, men det er ikke de her fade, vi typisk bruger. Men der er faktisk nogle af vores private fadejere, som har valgt at kaste sig ud i det, hvor vi har fået de her tønder hjem. Og det smager helt vildt godt. Altså det kan bestemt noget. Så det er altså også en anden mulighed for at låne en røg fra hvad der ellers har været. Og igen, for at svare på det allerførste spørgsmål i dag. Bruger man fadene igen, så har vi faktisk samme situation. Hvis vi har haft vores bøgerøg på en tønde, så er tønden hermed røget. Så det, der kommer på bagefter, vil også få et aftryk af det. Og putter man bøgerøg på det, så vil det bare intonere bøgerøgen endnu mere. Og det er jo en af grundene til, at det kan være rigtig, rigtig spændende at bruge fadene en gang til. Jeg tror lige, vi når et mere. Hvad var det, jeg fandt lidt godt et? Jo, den her omkring længere tid i whisky giver mere smag, skriver Kasper. Men kan det i hvert fald længe i tynden? Det er et spørgsmål om balance, Jacob. Ja, det er jo en smagssag. Altså, man kan få whisky til at smage utrolig intenst af det har ligget på. Om det så er egetræ eller sherryvin. Også i en grad, så det ikke er vores kop te, at det bliver liggende. Der er ikke noget rigtigt og forkert, og man kan synes, at alt er rigtig, rigtig godt. Men vores præference, det er at generelt at lave whiskyer, der har en balance. Det kan godt være en intens smagsbalance, men det er balancen for mig i hvert fald, som gør en god whisky. Og så kan det i øvrigt være alt muligt forskelligt, så længe man ikke overgør det ene eller det andet element i smagen. Jamen. Herligt. Jeg kan se, at forslaget til andre røgtyper, det vælter ind. Men det er jo fint. Jamen, der er lidt andre muligheder også. Der er lidt at tænke over. Enebær har vi tit snakket om. Også omkring det her bord, foran det her kamera. Vi har også nogle svenske kolleger, der gør det. Det smager også rigtig godt. Meget parfumeret røg også. Så meget, meget interessant. Det skal vi slet ikke kunne udelukke, at der er røgeksperimenter i støbeskeen også. Men som sagt, så... Skal vi ikke lige tilbage til bourbonskaderne her? Det synes jeg. Det dobbelte og det enkelte her. Inden vi springer videre til noget helt andet igen. Synes jeg jo den her
den her farvepalette, vi har haft gang i, så tror jeg måske, man siger, at det er en blå smag, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald en retning. Det kan være, at du finder den igen, Andreas, men det er i hvert fald en association, som jeg tror, I måske godt fornemmer, hvor forskelligt det var fra de røde og de brune. Hvor startede vi, den grønne og den brune, nemlig, som vi startede i, og så op til det blå, hvor det er lidt mere egetræets, sådan bourbonfadets afdæmpede egetræskarakter, med og uden noget røg, som ændrer whiskyen fuldstændig. Det er jo 2 meget forskellige whiskyer, men det er også en helt anden verden, end det vi var i før. Så derfor synes vi faktisk, det er en god måde at beskrive det her på, at vi bevæger os over i en anden farve, med nogle andre associationer. Og så er der måske noget røg, der går igen, men det får alligevel ganske forskelligt udtryk, om det ligger på det ene eller det andet fad, særligt måske endda for bøgerøgen. Så det er vores måde at prøve at kategorisere det på, at sige, nu er det altså en helt ny smag, så giver vi det også en helt ny farve, så man kan forvente lidt af, hvad der kommer ud af flasken. Nemlig. Nu skifter vi spor, Jakob. Det gør vi. Nu skal vi op til kornets whisky. Og markens whisky. Så vi skal have den 5. sample i glasset. Så hvis vi kan få den planche frem. Den må vi kunne få på. Så skal jeg se, om jeg kan fjerne Kasper. Fjerne spørgsmål her, ja. Kan jeg det? Det kan jeg gøre, mens du læser. Det er fint. Jeg præsenterer den imens. Den næste sample, vi skal smage på, den hedder Spelt Rye. Det er en whisky, der er lavet af maltet ru, maltet spelt og maltet byg. Den er lavet på udelukkende nye egetræsfade, og så er den tappet ved en alkoholstyrke på 48,5%. Og hvis nogen gerne vil vide det, så er det 4 år gamle fade. Kan vi få billedet tilbage igen? Så nu bliver det gult. Eller gulligt. Gulligt. Korngult måske. Korngult måske endda. Høstgult måske endda. Og det er nok ikke helt tilfældigt. Nej. Det er vores Spelt Rye, som er en anden af vores core expressions. Det er nemlig. Så en af de her whiskyer, som vi rigtig gerne vil have, altid står på hylden her på destilleriet. Det skal så siges, det gør det den faktisk ikke lige nu, fordi den er helt udsolgt, indtil vi forhåbentlig kan tappe den igen til 1. marts, lad os sige det, deromkring. Du lover meget, Jacob. Jeg lover ikke bare sige foråret. Foråret. Man har en plan til, man laver en ny, ikke? Så det er virkelig en helt anden dram, vi har fat i her. For nu skifter vi en del af kornet ud. De hidtil, vi har smagt på, de har været lavet på byg. I virkeligheden på den samme bygsorte alle sammen. Hvor vi har maltet det forskelligt til at sætte røg, og så har vi skiftet fadene. Nu skifter vi byggen ud, i hvert fald en stor del af det, og så skifter vi det ud med ru og med spelt. Det giver en helt anden næse. Det er som om, at rugbrødet det bare sprænger frem til dig. Når du sætter næsen til den. Og den er helt tætte, intense. Man fornemmer godt, det er egetræ, det ligger på. Men den her sådan egetræs smag er også blevet sådan helt over i den der karamel, og over i den der sådan lidt ristede. Igen, det er jo ikke røg, men der er nogle lidt brændte, karamelliserede noter. Det er jo ro og spelt, og så er det nye egetræsfade. Og det giver den her friske dram, krydret dram, og det er krydderier både fra ruen, men det er også krydderier fra egetræet. Jeg skal prøve at smage på den her. Kommer sådan op i ganen, det der citruspræg. Og igen ruen, der bare står rigtig fint. Prøv lige igen med Spelt Rye her, og tage jeres pipette, som jeg kan være i gang med, og så lige putte 10 dråber vand i, noget af den stil. Eller 3. Et eller andet sted derimellem er nok. Ja. Og så prøv at sætte næsen til den igen. Duft til den. Frem kommer der sådan en rigtig, rigtig fin karamel aroma. Toffeen kommer frem, krydderierne fra ruen kommer så fint frem. Og så er der noget lynghed, ikke? Lyngen og peberet. Ja. Altså de der florale, sådan lidt
bagkrydderiagtige noter, og varmen kommer ud på en anden måde. Jeg synes også, den virker blødere, altså når man dufter til den. Den der lidt kondenserede sådan E3 spice, man havde før. Den bliver sådan helt blød. Jeg tror, jeg er nødt til at finde den her frem, fordi jeg synes, det er en fantastisk whisky, den her. Også bare for processens skyld. Altså, det bliver lidt nørdet, beklager, men hvor vi rigtig meget har været hernede i faderne og snakke, eller i maltningen på grund af røgningen, så er vi altså heroppe nu. Vi er oppe i marken, vi er ude i kornet. Altså det her, det er smagen af ro, det er smagen af spelt, som supplerer byggens aromaer. Det er fascinerende, og særligt for os jo, som driver et økologisk landbrug, hvor vi skal bruge et sædskifte og skifte, hvad vi dyrker på vores marker. Og når vi har puttet det her håndjern på, der siger, at vi bruger kun det korn til at lave vores whisky, som vi selv kan dyrke på vores marker, så er det fantastisk at kunne lave en dram som den her, som bruger både roen og spælten og byggen, som ligger 3 forskellige steder. Ja, sædskiftet, det er 3 forskellige år. Så alle år vil vi altid uden kompromis kunne dyrke spelt, ro og bygge, og samtidig hjælpe jorden videre. Det synes jeg er fascinerende. At det så smager godt, det er så en added bonus. Men jeg synes jo, der er sådan en fin kombination af tingene. Og vi har jo også her svaret på, hvad det vi bruger de nye E60-fade til. Og det er det her destillat. Og kun faktisk det her destillat, hvor vi har roen med og de andre kornsorter. Fordi vi går og laver det lige nu i destilleriet, og det er så smagfuldt, det er så karakterfuldt det her. Det er så fyldt med peber og krydderi og rugbrødsdegen og alt det her, der vælter ud. Og det kan godt tage noget modspil, det kan godt arbejde med det her nye E3, hvor byggen, som er så... Vi smagte jo på det der bourbonfad, det helt simple bourbonfad, at kornet ligger der, men det er den der helt fine, elegante tone. Så er roen lidt mere sådan... bastant og vil gerne råbe lidt, og vil gerne komme med en hel masse smag. Og det passer bare super godt sammen, synes vi i hvert fald, med det her nye E3. Og det er derfor, vi gør det. Det er faktisk også det, vi har eksperimenteret med de her par små danske E3-fade, for at svare videre på det spørgsmål. Det er også den her spelt rye, fordi der vi synes, det passer allerbedst ind. Og derfor er det vi, når vi køber nye E3-fade, så er det for at lave det her, fordi vi synes, det har sådan en fin kombination. Og når vi kalder det for rye, altså snakker engelsk lige pludselig, så er det fordi, at en rye whisky, det er jo egentlig en amerikansk tradition. Og de er jo vant til at lave rye whisky ved siden af deres bourbon. De er i virkeligheden ret skarpe, ret gode til at eksperimentere med kornet. Bruge roen, bruge majsen og få uden byggen. Ja, og det der med at blande det. For det her er jo ikke kan man sige, øvelsen i at lave, altså putte så meget ro i en whisky som overhovedet muligt. Det der er faktisk andre, der gør sådan af princip næsten at sige, kan vi lave noget, der er 100% ro, og hvor ro kan det blive? Men det er faktisk den tradition, der ligger i, at man bruger forskellige kornsorter og laver en mash bill, altså en blanding af dem, som giver smag og en kvalitet, som man går efter. En eller anden form for, igen, balance, eller sådan et udtryk, som er interessant og spændende og behageligt. Og det er det, vi er gået efter her. Det handler ikke om at overgøre roen, det handler om at bruge de forskellige elementer og prøve at skabe noget ud af det, hvor vi ikke lader os begrænse af, at det skal være byg. Fordi sådan var traditionen i Skotland. Og det synes vi bestemt er en del af at være et økologisk gårddestilleri, at det her det falder så naturligt. Jeg tror, vi er ved at have snakket en del, så nu synes jeg, vi skal se, om ikke vi kan få nogle andre stemmer på. Ja. Vi har inviteret en gæst i studiet, og det skal vi se, om vi kan få til at lykkes. Jeg tager lige noget lyd i ørerne, så jeg kan høre vores gæst. Og så tror jeg får trække. Andreas han får en lille pause. Hej Theis. Nice to see you again. Nice to see you. And I just want to introduce you, and everybody, we're switching to English for a moment because Theis is not Danish. He is from the Netherlands. And Theis am I allowed to say like a whiskey connoisseur, somebody who enjoys whiskey a lot? Sure. And you're a freelance writer. You have your own blog that's called wordsofwhiskey.com. And you're also a journalist writing about whiskey for Whiskey Magazine, the Dutch magazine, Whiskey Passion,
I know, and a few more. And you're also judging occasionally at the World Whiskies Awards and also the Icons of Whiskey. So I think you have some experience during the last, is it 20 years or 18 years or something, Thijs, that you've been going with whiskey, I think. Yeah, like maybe drinking whiskey, yes. Getting more serious about whiskey a little later on, but yeah. And I think most importantly, Thijs has become quite a good friend of ours during the last couple of years, and you visited us 2 times, and we are very happy about that, Thijs. So thank you so much for joining us tonight. Thank you. Glad to be here. And the reason why we invited you here was to have a small chat with somebody from the outside of our little Danish bubble of whiskey. Somebody who is a bit more knowledgeable about the international whiskey community, about this concept of field to bottle whiskey, and basically ask the question of, what's the significance of farm distilleries and making whiskey that ties the connection from land to bottle more, and why is it relevant now? Why did Whiskey Magazine this year, make an issue that filled the magazine with stories about how you create flavor from grains, from malts, from farming. So what's your view on this, Thijs? Why is this interesting now, maybe more than ever, if you agree? I mean, in terms of Whiskey Magazine, yeah, I think they just saw a trend, like a renewed interest, mostly in the importance of grains and how they affect the resulting whiskey. So that's why I think they decided to commit an entire issue, or most of an issue, to grains, which also included you guys, of course. Yeah. They approached me to write an article specifically about you guys. So I think that's a compliment and a testament to what you guys are doing. Yeah. Yeah. Thanks. Yeah, we were very happy about it, and I think we've been making whiskey for 15 years. Very small in the beginning, of course, experimental, but I don't recall that we had any feeling of single estate being a big thing in whiskey, or something that other people was really interested in doing. But we felt it was quite natural for us. So how would you describe, you've been following whiskey for quite a long time, so how would you describe this development in the niche of field to bottle whiskey? How has that developed? Is it more prominent now than it was 10 or 15 years ago, or is it just from our side in Denmark that we haven't discovered it? What do you think has happened? No, I would say it's more prominent now. I think maybe 15 years ago you were slightly ahead of the curve, maybe, as were a few others. I mean, in Scotland you had Daft Mill. They've been distilling whiskey since 2005, and I think another single estate distillery that's just around the corner from me, actually, that's in the Netherlands, Kalkwijk. So there have been other single estate distilleries for 15 years or maybe even a little longer, but they're a very small minority, and even still to this day, it's very much a niche sort of approach to distilling. But it does, I guess, the growing interest in it does fit with a global movement of going local and consumers valuing sustainability and purchasing products that have a strong sense of place. Whiskey drinkers, that's no news, I don't think, but whiskey drinkers want to know what is in their drink and where it comes from. So all these early single estate distilleries, I don't think people even were really talking about single estate distilleries, even though they were around at the time. They just didn't quite know what to make of it yet, but there have been more and more now, and in Scotland, most notably Loch Lee or Arbiki and Ballindanloch. You have single estate distilleries in France, Australia, Germany, and then I think what it also, those distilleries, they help bring sort of a focus to the importance of grains.
Yeah. And it's not only the single estate distilleries that have done so, but they have helped bring it to the foreground. For example, I think that, you know, when I think about it, it's like some of the distilleries you mentioned, like Daft Mill, for example, or and some other of these examples, they, if I go back 10 or 15 years, I think my impression would be that they were trying to be closer to the roots of whiskey, maybe, like more traditional in a way. The floor maltings that you find occasionally around in the whiskey world, that was kind of a statement for doing things original. And I think for us, it's been more about discovering what can Danish whiskey be. Like, is there any innovative ideas that we can catch on to? But what's your feeling? Is it more going back to what whiskey was? Is that the value of it? Or is it the other side that is actually bringing something new? I'm not always sure what the balance is. Okay, yeah. I mean, you can certainly make a case for both, right? Of course, it is taking whiskey closer to its origins, especially if you look at the Scottish model, where there's a history of farmers distilling their excess grains. Like once upon a time, almost every distillery was a single estate distillery, in Scotland at least. If you look at the Netherlands, where we made Aquavitae, Jenever, that was industrialized much earlier. Production was centralized in cities and divided between, you know, malt wine distillers and botanical distillers. So there are differences between countries, but, you know, I guess I digress a bit. I mean, the single estate approach takes whiskey closer to its origins, but by reviving the past, you're also introducing something that was lost, and in essence, that's also something that is very new to a lot of people. So you're building upon a tradition, but you're also pioneering. Single estate whiskey was the norm once, but it hasn't been for a long time, and that's why it also feels like a new place or a new frontier, to me at least. So it's and single estate now also isn't the same as single estate centuries ago. It's not the norm; it's a rarity. It's passionate distillers wanting the best for their, you know, their precious grains, and not like it used to be farmers finding a use for their surplus barley. Yeah, I think it's for us as well. Like you said, Thijs, there was this thing about putting grains in the forefront. I mean, putting more focus to grains, which, if I understand you correct, is about how can grains be, you know, defining the whiskey? How does that make a quality and flavor? And I think that's at least the thing that we talk about all the time here, that I see for ourselves. I think we need to move on in a moment. But just one final question, maybe the most important one. If you have a favorite of tonight's whiskies, what would that whiskey be of these 7 whiskies here? Do you have something special to recommend? Well, simply as a go-to whiskey of yours, and forgive me for my pronunciation, but the Beur, I love the Beechwood smoked core range whiskey. But of the more limited releases, I always gravitate towards the Heritage barley, which you'll be tasting in a minute, I think. Yeah, I love that one. Thank you so much, and very related to the subject. I hope that at least what we feel is that it exemplifies something different and the flavor of grain, and that's the whole point of the whiskey. So what we've been talking about, if Thijs is right that it's one of the better whiskies of tonight, there must be some point to making a single estate whiskey, perhaps, also in the future. Thank you so much, Thijs, for joining in from Netherlands, and we'll speak soon again, I'm sure, in spring sometime when we are in the Netherlands again. We will. Thank you so much, guys. Thank you so much for joining. Thank you, Thijs. Nu skifter vi altså til dansk igen. Ja, det er noget af en prøvelse, det her. Og jeg kan tage de her ud af ørerne. Ja, gør det. Og det er, jeg synes næsten, vi skal lade Thijs' ord føre os videre til den næste whisky. Sådan, er det ikke nu, vi skal det må du sige, for jeg kunne ikke høre, hvad han sagde. Nej, det lige præcis. Det er lige præcis.
For det Theis har forklaret, det var, at det næste, vi skal smage på, faktisk er noget af det, vi netop sad og talte om. Netop det her med at skabe smag i whisky ud af det korn, man dyrker i marken. Og det var det, der var øverst på planchen. Og i det her tilfælde handler det om at vælge kornsort. Så skal vi ikke prøve at få det næste whisky i glasset og få planchen op her? Det har jeg glædet mig til. For det næste, vi skal smage på, det er den whisky, som vi kalder for Heritage Barley Imperial, årgang 2019. Den er lavet på den gamle Imperial-byg. Den er maltet til, hvad vi bare kalder for en Imperial malt. Og så er den lagret på primært Oloroso, men også lidt bourbonfade. Og der har den ligget i 5 år. Det er årgang 2019. Og så er den tappet på 56%. Nemlig. Skal vi ikke få den i glasset? Lige præcis. Og mens du hælder op, Andreas, så er det jo sådan en på alle måder sådan en tilbage til marken whisky. Fordi som du sagde, det her det er årgang 2019. Altså, og det er faktisk resten af årgang 2019. Så det er årgangen, det smager på. Vi smagte faktisk på den samme årgang for lige præcis 1 år siden. Lige præcis. Den 29. december. Så for dem er der jo heldige, eller var med dengang, så kan I måske huske den der sample, når den var 4 år gammel. Men nu er vi altså nået 5 år, og den er også tappet på en flaske. Jeg tror, at vi har en af dem her. Sådan er den ud. Men nu skal vi prøve at dufte til den og smage til den. Og det er altså en af de stærkere whisky igen, der ligger på 56%. Så man skal ikke være ked af at sidde og lege lidt med vandet her igen. Men den fungerer altså også rigtig, rigtig fint, hvor den ligger. Start bare med at sætte næsen til og opleve den frugteksplosion. Hvis vi kigger på flasken her, så er den jo rød. Og den hænger faktisk tæt sammen med den brune, som vi startede med, den allerførste whisky. Den er her. Så i vores felt har vi bevæget os fra det søde, intense og de tørrede frugter. Det kan være, jeg skal holde den her. Nej, det er fint sådan her. Og så over i noget, hvor der står lidt mere balanceret, frugtigt og sådan mellow, altså sådan modnet, blødt, afstemt, ikke? Så det er der, vi er. Og den faktor, der så kommer i spil her, er den gamle kornsort Imperial-byg, som er en 100 år gammel dansk sort. Og det, der er så vildt ved det, og som jeg synes er noget af kernen af det, vi sad og snakkede om før, Theis og jeg, det er jo det her med, at går man 100 år tilbage, eller mere, så havde man en enorm forskellighed i sorter, fra egen til egen, som kunne smage ganske, ganske forskelligt. Og i dag, så er det moderne sorter, vi har, som smager ganske, ganske ens. Og i den her whisky, så får vi det der fine, altså virkelig sådan en marmelade, jeg synes det er sådan en jordbærmarmelade, ikke udtalt. Men der ligger også en cremet korn, malt, sødme nedenunder. Og så er der sådan nogle noter af citrus, som er meget, meget kendetegnende for Imperial-byggen. Ja. Og når man drikker den, så smager man jo begge dele. Både det her lidt krydret og citruspræget og sådan noget, som er en blanding af kornet og det bourbonfad der i. Men jo også igen den her meget frugtige sødme, der ligger der. Og vi skal lige prøve at putte en dråbe vand i, fordi det gør faktisk noget lidt interessant også ved whiskyen, når vi gør det. Man kan godt lege lidt med det, hvis man synes, det er stærkt. Det er der er ingen fare for, at det ikke stadig smager rigtig, rigtig godt. For det gør den lidt sådan dybere i frugten. Marmeladen bliver sådan lidt mere åbnet op. Og så bliver mundfylden igen den her lidt blødere. Og bliver det faktisk rigtig, rigtig sødt, synes jeg. Altså virkelig sødt. Og det krydder bliver faktisk lidt mere aftonet, men også lidt mere distinkt. Altså man får lidt mere af citronen for sig, og peberet for sig, og alt det, der foregår. Og så hænger den bare ved. Vi snakkede om det med røgen før, det her med, at det bare hænger i smagen, ikke? Altså det bliver i munden, det bliver lidt i halsen og sådan. Vi har jo ikke den der varme ned i halsen her, men vi har noget, der bare
hænger ved, sådan en olierethed, der sidder i vores mund. Der er bare sådan en blanding af jordbær og fløde, Ja, synes jeg. ja, Det er fuldstændig. virkelig cremet. Det er jordbærkager nede fra den gode bager, ikke? Og det her, det er altså imperialbyggen. Altså, det er en af de her gamle bygsorter, som vi holder ved lige her på stedet, og som i virkeligheden har været det første holdepunkt for Thy Whisky i virkeligheden. Det er virkelig det, som Thy Whisky blev lagt på, da vores svigerfar Nikolaj, han lagde det her projekt. Og sagde, hvis vi skal lave whisky i Thy, hvad skal vi så gøre? Så det første, han gjorde, det var at sige, at vi er nødt til at finde noget dansk korn at bruge. Vi er nødt til at finde noget dansk kulturarv og basere den her whisky på. Så derfor så startede han jo ud med at finde en måde at få fat i de her gamle kornsorter på. Og mange af de første aftapninger, som vi tappede, de var i virkeligheden baseret på imperialbyg, de gamle sorter. Jeg er ikke helt sikker på, at det gik op for os, hvad det egentlig betød. Fordi vi havde jo ikke det moderne at relatere det op imod. Men så en periode, så har vi så dyrket mere af de moderne sorter skiftevis. Og det er noget tid siden, vi har kunnet tappe sådan en reel aftapning af den her gamle imperialbyg. Men nu kunne vi heldigvis nu her i efteråret. Der går lidt tid igen nu, næste efter. Det gør der. Jeg synes bare, det er så fascinerende, hvor meget den smager igennem. Og, altså, nu kommer flanken op igen, men det er fascinerende at smage en whisky, der smager ikke af roen og spælden som før, men af kornsorten. Ja. Altså, hvad for en variant af byg har vi valgt at bruge? Og det kan godt være, at I sidder derhjemme og tænker, men det kan jo ikke, men jo. Det smager virkelig. Det smager. Vi kan ikke skabe det her på de moderne sorter. Det er jo ikke Nikolajs skyld eller vores skyld, at vi kan dyrke imperialbyg på vores marker, og vi har kunnet få det her tilbage. Det er der i virkeligheden en lang række af kornforædlere, som har arbejdet med at tage det her byg ud af genbanken, hvor det ligger gemt, og prøve at få det reintroduceret. Det er bare en lille del af det, som vi har spillet i det her. Så her for en par uger siden, der satte jeg mig i bilen, og så kørte jeg et smut til Andersborg, som er, altså hvis der er nogen, der påstår, at vi er kornnørder, så må vi tage hatten af, fordi her, hvis der er nogen, der ved noget om korn, så er det altså Anders. Og det er Anders, der sammen med, ikke kun, men han har en stor del af æren for, at vi kan sidde og nyde en dram på imperialbyg. Så jeg satte mig simpelthen for at genfinde imperialbyggen og fortælle historien om imperialbyg. Det kom der en lille video ud af. Så mens I sidder og bare har næsen i den her, så lad os tage på en odyssé mod imperialbyggen. Lad os gøre det. Så vi prøver at få videoen frem. Har det sådan lidt som om det er troldmands laboratorium på en eller anden måde. Det er det også. Er det ikke det? Jo. Og altså derhjemme, der sidder de og drikker whisky lavet på imperialbyg. Ja. Så det var egentlig derfor, jeg kom. Ja, selvfølgelig. For at finde imperialbyggen. Ja. Og for at snakke om den. Og så i slutningen af 1800-tallet begyndte man at få nogle kornsorter ind, der havde mere stråstiv. Og der var der i 1800, jeg tror det var 1868, at Imperial kom. Men hvor kommer imperialen fra? Den kommer fra Tyskland. Okay. Den hedder også Flønderbyg. Ja. I litteraturen kaldes den også Flønderbyg nogle gange. Imperial og Flønderbyg. Men andet ved vi faktisk ikke. Vi ved, at den kom fra Tyskland, men hvilken tysk historie den har haft, det ved vi ikke. Nej. Du fortalte det virkelig noget på marken. Altså den her
Hvordan var det i den historie om, at du sammen med Per Grube går i genbanken og får det ud? Eller sådan Jo, lidt altså det var jo fordi, vi var interesseret i, vores udgangspunkt var økologisk landbrug. Hvilke sorter skal vi dyrke i økologisk landbrug? De moderne sorter, de er blevet så kortstrået, at de er vanskelige at dyrke, fordi de gror til ukrudt og sådan noget. Vi vil gerne have noget, der passede bedre til økologisk landbrug. Både den økologiske landmand, men også den økologiske producent, hvad enten det er whisky, eller øl, eller bagning, eller hvad det er. Hvilke kornsorter skal vi bruge i økologisk landbrug? Og der testede vi så. Vi fik simpelthen en prøve af hver fra hele genbanken. Og vi testede der omkring 600 sorter. 600 sorter? Ja, det tror jeg, det var det, vi startede med. Det var byggehvede og havre. Hvordan er det helt konkret? Altså, hvad er det? Nu er der en pose her. Er det sådan en pose? Nej, det er meget mindre. Ej, typisk får vi 200 kerner. Det er sådan lige til, det er ikke en kvadrat, det er en halv kvadratmeter, ikke? Ja. Man kan 400 kerner per kvadratmeter. En lille håndfuld. Det er sådan en lille håndfuld, ja. Der kan lægge 200 kerner. Ja. Og det skal så sås ud. Og det bliver sået med hånd, typisk. Og så får man sådan en lille halv kvadratmeter, og der kan man jo så høste 100 gram kerner eller noget den stil. Ja. Vi overtog jo. Det er måske sådan meget passende, den her størrelse. Ja, sådan en sæk med en... Der har måske også været noget mere end det her. Der har måske været 20, 50 kilo, 70 kilo eller sådan noget, som vi så fik sået ud. Som jeg sagde til dig før, jeg kan stadig huske ansigtsudtrykket i den knæk, der sad i traktoren fra maskinstationen den dag. En store, kæmpe John Deere-traktor og en kæmpe store såmaskine, hvor man står og tager sig til hovedet og tænker, hvorfor skal en såmaskine være så stor og tung? Det kan ikke give mening. Vi kan sagtens finde nuancer i de gamle sorter imellem. Meget mere, end vi kan finde i de moderne sorter imellem. Men den store gab, det er i det der 50, 70, 100 års udvikling, der har været imellem slut 1800-tallet, 1900-tallet og så 2020. Altså dengang, der har man jo forædlet eller udvalgt sorter efter, om de kunne brygge. Ja. I vore dage, der udvælger man efter, de kan brygge. Men man udvælger dem også, at hvis de har noget smag, så bliver de smidt ud. Fordi man er i virkeligheden ikke interesseret i moderne forædling at have kornsorter med smag. Fordi, det er jo kontroversielt. Ja, men de skal jo helst, en hof skal jo smage af en hof. Ja, det er klart. Og når man skifter bygsort hver 3. år, så duer det jo ikke, at smagen ændrer sig. Man i de gamle kornsorter, jamen, nu har du 2. Vi kunne sagtens finde andre smage. Tak til Anders. Der var 500 forskellige hvedesorter i marken. Der var der oppe testet for forskellige sygdomme. Det er altså et kæmpe stykke arbejde her. Og det var sjovt, nu kom det ikke lige med i videoen her, men den her snak med Anders om, hvordan de havde bare tage alt gammelt ud af genbanken, og så prøve at se, sker der sådan noget. Så stod de til sidst med en række gamle bygsorter, som der ikke rigtig var nogen, der ville tage videre. Der var ikke rigtig nogen bryggere til øl, som egentlig ville tage det. Og så kommer Nikolaj forbi og siger, ved du hvad, dem skal jeg nok give liv. Og så sidder vi her med en PL-byg på flaske i dag. Det synes jeg er lidt smukt. Det synes jeg er meget, meget smukt. Det er jo, der var 5 sorter, der kom til gården her. Der er særligt 2 af dem, PL og Langlandsbyg, som har været i marken også i år. Og som vi prøver at vedvarende at lave noget med. Jeg så lige, der blev spurgt, nu, jeg kan ikke lige finde spørgsmålet, det kommer ikke om, der blev spurgt til, yder den ringere på marken, og det må vi sige, ja, det gør den. Altså, den her forædling, der er sket siden 1920'erne, som er den kornsort, de sidder og smager på lige nu, og så til 2020'erne, altså de her 100 års kornforædling, de har ikke været forgæves. Altså, der er sket et leap i ydelse på marken. Også når vi dyrker den økologisk. Det er jo særligt, når man dyrker den konventionelt. Altså, så er det jo faktor 2 i forhold til, hvad vi kan opnå. Så der er sket rigtig meget. Men jeg synes, det er en så fin pointe, Anders har med, at moderne korn, det handler i virkeligheden om at fjerne smag. Fjerne smag og højne effektivitet. Ja, præcis. Og det er det. Og dyrkningssikkerhed, ikke?
Og så giver det for mig så meget mening at prøve at holde fat i nogle af de gamle. Og ja, vi avler ikke så meget per hektar. Så antal whiskyflasker per hektar er ikke så højt. Jeg tror, man kan sige noget i stil med, at vi avler måske 2/3, 4/5 af, hvad en moderne sort vil gøre. Og når vi også brygger og destillerer med det, så er udbyttet faktisk også lavere. Simpelthen fordi, at der er mere andet end rent sukker, der kommer ud i den anden ende. Så vi ligger måske også på at få 80% udbytte ud. Og det tager jo noget fra det. Det bliver jo ikke den billigste whisky at producere. Så det koster noget at lave det. Men det gør altså også, at vi så lige pludselig får genoplevet noget, som er helt unikt i en whisky-verden, hvor vi bare er en lille dråbe i havet, men vi kan prøve at gøre vores bidrag herfra. Ja. Men der er faktisk andre, som arbejder med de her gamle kornsorter. Ja. Det er sådan en lille hvad skal vi sige, en lille hård klike af destillerier, der insisterer på at gøre noget dumt, det vil sige dyrke korn, der er ineffektivt, fordi vi tror på, at smagen er der. Og vi havde faktisk besøg af et andet destilleri her for et par uger siden, Fielden i England, som har sat sig for at virkelig introducere de her gamle kornsorter i deres bryg. Og særligt ros for dem, ikke? Altså rosorter. Vildt spændende. Og det skal jeg lige finde noget hernede, fordi det bringer mig jo til, at jeg lige kan lave en lille bitte reklame. Kan jeg bare lige sætte den her. Der. Fordi jeg har alle sammen fået sådan en lille flyer for vores festival. Den 14. juni til sommer, der gentager vi vores Thy Whisky Festival. Vi prøvede første gang sidste sommer. Den 22. var det i sommer. På den mest regnfulde dag i mands minde, at lave en heldagsfestival, der skulle handle om kornet og om whiskyen og om håndværket og om fokuset i whiskyen. Og det var en fantastisk dag. Den var så... vi blev så glade for det, så vi besluttede at gøre det igen. Så det sommer, der gentager vi... prøver vi at gøre det til en tradition. Vi holder festival til sommer. Ja. Og Fielden, som jeg lige nævnte, som arbejder med de gamle kornsorter, har allerede meldt deres ankomst sammen med 6 andre af vores gode kolleger. Til en Peli fra Finland, og Sal og Tornes og Fejlochen her fra Danmark, og en vinproducent, Andersen Winery, og en kombucha-producent, der kommer forbi for at lave en heldagsfestival her i Thy, hvor vi ikke skal snakke om vores whisky, hvor vi skal snakke om alles whisky, hvor vi skal snakke om kornet, hvor vi skal ud i marken, og hvor vi skal hygge os og slutte af med, hvad jeg tror allerede er blevet en savnomsbunden bålspaning om aftenen. Ja. Ideen er meget, at det skal være hyggeligt, et sted, hvor man er sammen og har en god dag. Så masser af siddepladser og masser af smagninger i løbet af dagen, hvor man melder sig til det, man har lyst til. Og masser af tid til at få en burger i gårdspladsen, eller bare sidde og drikke en øl, hvis det er det, man har brug for. Og så snakke med alle de mennesker, som egentlig laver det her. Hvad end det er whisky, eller vin, eller øl til hverdag. Ha' god tid til at få snakket med dem, for at forstå, hvad det egentlig er, der ligger bag. Og så som sagt skal der være lejrbål, og den sidste smagning om aftenen, hvor vi alle sammen samles, og bare lige sidder og føler dagen gå på held, ikke? Så thywhisky.dk/festival. Vi skal nok give lidt mere info i løbet af foråret, når tiden nærmer sig. Men I kan allerede hoppe derind. Og så har vi faktisk snakket om, at vi vil smide et par billetter i den der fadendelskonkurrence. Det synes jeg, vi skal. Vi har jo før sådan givet nogle rundvisninger til destilleriet og sådan noget, når det havde været jul, og vi var i gavehumør. Men jeg synes faktisk, nu når vi har fået en festival, så snakker vi om, at vi ikke skulle smide sådan... Hvad var det, vi talte om? 2 gange 5, eller 5 gange 2 billetter. 5 gange 2. Så man kan tage en kammerat, eller en ven, eller en kone, eller en søn med, eller hvad det nu skulle være, til festival til juni. Så de kommer i konkurrencepuljen sammen med certifikatet om fadendelen, ikke? Lige præcis. Nemlig. Dejligt. Imperialbyg. Jamen, jeg kan slet ikke komme videre fra Heritage Barley. Jeg synes, det er sådan en dejlig drøm. Men vi skal jo faktisk videre. Vi skal videre. Og faktisk med manér, kan jeg sige. Ja. Fordi vi tager virkelig sceneskiftet. Jeg vil faktisk lige lave skiftet ved et spørgsmål, fordi at, vi har egentlig ikke tid til spørgsmål, men der var bare lige et enkelt, det var Jakob, der spurgte, hvordan kan man lave forskellige malt, når det er på det samme korn?
Og det vil jeg bare svare ved, at I skal prøve at finde den sidste maltprøve frem. Ja. Der står karamelmalt på. Og det er lavet på fuldstændig det samme korn som alt det andet malt, som I har smagt i dag. Det her, der har vi bare lavet det til karamelmalt. Og det vil sige, at vi i malttrumlen har fået lavet alt stivelsen om til sukker. Og så har vi ristet det efterfølgende. Og så skal vi til at snakke smag igen. Og det er jo faktisk sådan, at den bygmalt, der er i hver af de 3 poser, både den røde og den ikke røde, den første, og den her karamelmalt, er faktisk på den samme høst, samme korn. Så svaret er her, det er faktisk 3 meget forskellige malte. Og nu skal vi se, hvad den her kan. Og det er lige præcis den her virkelig smagsintense, ristede karamelmalt, som ligger til grund, eller er basis for den sidste dram, som vi skal smage på i aften. Lad os gøre det. Den hedder bare karamelmalt. Og det er det, vi kalder for en limited edition. Den bliver frigivet i dag, lige om lidt. Den er lavet på Odyssey byg, ligesom alt det andet. Er de første, vi smagte på. Og så er den maltet, det er sådan en pale malt, altså vores udrøget almindelige malt, en karamelmalt, og så er der et snært af bøgerøget malt i også. Så er den lavet på et sammensurium af fade, både PX sherry, Oloroso sherry og bourbon sherry, og den har ligget i hvert fald i 4 år på de fade. Og så er den tappet på fadstyrken. 57,8%. Og vi har da smagt på karamelmalten. Skal vi ikke prøve at smage på den sammen? Kan vi få billedet tilbage igen? Og jeg sætter den frem her, og den har nu den her orange farve. Den står flot på kameraet her. Og det handler om smag, der kommer fra kornet, malten, tønderne. Nogle intensiteter, der skærer måske en lille smule ud. Vi er heroppe nu. Så vi er oppe i malteriet. Det er her, vi har grundsubstansen til whiskyen her skabt. Selvfølgelig sammen med de fade, det ligger på, og det vender vi lige tilbage til. Lad os prøve at dufte til det. Og igen her er det en meget stærk whisky. Den ligger på 57,8%, og det vil sige, igen må man meget gerne lege med vandet, men start det med at dufte til den, som den er. Og det er sådan en whisky, man virkelig kan sidde og dufte til og blive ved. Der er jo en masse sødt igen. Ikke? Der er nogle sherryfade, både PX og Oloroso-fadene, fornægter sig ikke. Men der er også elementer af sådan mørk kakao og sådan noget sort te. Næsten sådan noget røjbos-te, hvis I kender det. Sådan rigtig intens krydret. Måske sådan lidt kaffe. Og så bare den her frugtmarmelade og sådan et... Jeg synes også sådan lidt rosin, lidt jordslået-agtigt, gammel rosin hengemt, et eller andet. Meget karakterfuldt hele vejen rundt. Næsten sådan lidt romagtigt præg med sådan lidt mørk, ristet melasse. Og forstår jeg godt, hvor det kommer fra, når vi lige har smagt på den her malt, som også har det der helt mørkt, ristede, urtede udtryk. Lad os prøve at smage på det. Det er jo virkelig en smagsbombe, det her. Altså. The Maltster's Dram. Det er jo virkelig maltmesterens frokostdram, den her. Ikke? Den er jo fyldt med mørk robrød og godt med syltetøj på. Der mangler lige lidt ost under, ikke? Så havde det været den perfekte. Det her, det er jo rigtig sødt. Det er også krydret. Det har også elementer af egetræ. Men ikke noget, der sådan bliver tørt. Det bryder bare lidt det der søde intense. Det har klart det der chokolade og kaffe og teen igen. Og den bliver ved, den udvikler sig egentlig længe. Den har en meget intense smag. Og så hænger de der lidt ristede noter til sidst. Vi er langt fra den tredje dram og den spinkle, afbalancerede bourbonfad her. Ekstremt langt fra det. Jeg skal altså lige prøve noget vand i. Jeg synes, det her det er super spændende. Karamelmalten her kunne vi jo ikke dy os for at eksperimentere med, da vi fik bygget vores eget malteri og fik det sådan rigtig i drift tilbage i 2018. Så det hedder Meres Længe. Det er jo mest en malt, som bryggere typisk bruger. Altså når vi får farve i de øl, I drikker, eller smager noget restsøde med de øl, I drikker, en classic, en brown ale, eller de mørkere, stout, porter og sådan noget, så er der noget af den her karamelmalt i. Så jeg kan sikkert genkende nogle af de smage fra sådan mørkere øl. Men det er altså atypisk at bruge det i en whisky, men
Men når man snakker om, hvordan man skaber smag i en whisky, så er den her bare sådan unægtelig inde i malttrumlerne, ikke? Den er fin. Når man putter lidt vand i, så kommer det krydder, der kommer egetræet, citrusen. Egetræszonen kommer lidt mere frem. Det søde bliver lidt brudt op igen. Det får sådan lidt mere sådan et eller andet spicy pikant smag, eller sådan noget, som egentlig også er super, super lækkert. Men det fungerer også vildt godt med den der høje fadstyrke. Og jeg tror, det er der, vi er kommet hen med de her karamelmaltsfade. Dem her, der har været med til smagningerne før, har før smagt noget af det her fra os. Men at de fungerer faktisk utrolig godt sammen med de der høje, intense fade. Og de fade, der er valgt her, er jo ikke, de er heller ikke tilfældige. Altså, Oloroso-fadene er nogle meget gamle fade, der virkelig smager sådan hengemt. PX-fadene er faktisk voldsomt søde. Bourbon-fadene havde endda den her snart af bøgerøg på, sådan at vi får det her touch af varmen. Den ligger og varmer en lille smule igen i halsen, uden det sådan føles røget, når vi smager det. Og den her sådan store, komplekse smag, store, mættede smag, det er det modsatte af den der fine palet, vi tegnede på, som du sagde, sample nummer 3, det her rene bourbonfad, hvor det hele var sådan let og lyst. Så er det her bare en masse smag smidt ind i den her whisky. Og den er også i princippet 3 år gammel, men det er også fade, der er næsten 4 til næsten 6 år gamle, der er brugt i whiskyen her, ikke? Så har vi været fuldstændig ligeglade igen med, hvad står der på en alder på det. Det handler om en smagssammensætning, hvor vi får en balance i sådan en høj intensitet, som løfter det op til at være noget andet og noget mere. Og det er det, som vi har udvalgt til i aften. For vi synes, det her det er sådan i dagens tema, at det her er sådan et klasseeksempel på, hvordan vi så lige pludselig kan skabe en helt ny smag ud af at lege i malteriet. Præcis. Det er maltmesterens drøm, det her. Andreas, der sidder lige her. Så skål i den her fantastiske maltdram. Og mens vi lige skåler i den, så spørger Thomas, hvorfor det her, hvorfor de der urtede og sådan, han skriver beske, men der er sådan noget bitterhed over det, ikke? Og urtet er der i hvert fald over den. Hvordan kan det være, det kommer frem? Jeg tror noget af det urtede hænger meget tæt sammen med det ristede i malten. Vi kan faktisk se, hver gang man rister, ikke engang kun på det her høje niveau, altså der er 30% sådan rigtig ristet malte i det her, ristet karamelmalte. Men det bringer faktisk urter og lakrids og den slags toner frem i whiskyen. Om det sådan er besk, det er rigtigt. Der er sådan lidt, igen, det der te-bitternoten kommer lidt sammen med træet. Det bliver sådan en lidt cigaræske, tobak, sådan nogle ting, ikke? Og det kommer i høj grad fra den her karamel. Det er simpelthen det, der skaber det. Vi kan lige nå et par spørgsmål. Lad os gøre det op her til sidst, men tiden er også fremskreven. Måske jeg lige se, om jeg kan finde et godt til dig. Rikke spørger, om der kommer strikkeværksted til festivalen i år. Det tænker jeg, der gør. Det var der sidste år. Det var ret hyggeligt. Det var virkelig det tror jeg også, der gør i år. Så bliver der spurgt til... det er meget sjovt. Om ikke snart vi laver noget sammen med Thisted Bryghus igen. Ja, det var jo en øl og en whisky, vi lavede ved at fadlære øl på vores whiskyfade, og så bagefter fadlære vores whisky på de nu ølfade, som vi fik tilbage fra Thisted Bryghus. Og ikke Milksomeds øl, men den her Limfjordsporter. Sådan en legendarisk meget mørke øl. Det kan vi ikke afvise. Det kan vi ikke afvise. Er det ikke sådan, vi svarer det? Og så lader vi den lige hænge. Det må være det, der er spørgsmålet. Ja. Og så er der hilsner fra Norge, som føler sig forbigået, fordi at nu typisk skal komme til Sverige. Det er rigtigt, ja. Det bliver sådan rigtig lanceret i Sverige her i efteråret, særligt her 1. november, hvor den her PX Oloroso kom ud i en del af Systembolagets butikker. Og vi arbejder faktisk også lidt på, at vi forhåbentlig kan få vores whisky til Norge i et eller andet omfang. Men det er lidt en proces i de her vores nabolande, hvor man jo ikke bare må åbne en spiritushandler, men skal igennem det her monopol, der sælger whisky og selvfølgelig andet spiritus. Så vi arbejder stille og roligt på det, men vi har ikke en dato endnu. Så hvad har vi mere? Har vi lige et sidste godt spørgsmål? Vi når så ikke alle sammen, så nu skal jeg lige vælge et godt et her. Der bliver spurgt lidt til vores fadlager, om vi styrer temperaturen i fadlageret, og om vi har fade liggende sådan andre steder
her på destilleriet? Ja, der var nemlig lidt forskellige spørgsmål om det, og vi så det lige kort i videoen, der helt i starten af den her smagning, at i vores fadlager, dels så er alle vores tønder der, og lidt herinde bag ved os, altså det er alt er her på destilleriet, og det vi i virkeligheden rigtig gerne vil med det, det er at prøve at lære whiskyen i så naturlige omgivelser som muligt, altså så det virkelig afspejler, hvor vi er. For der er nemlig ikke noget rigtigt og forkert i temperatur og temperaturstyring. Og for os så er det simpelthen i fadlageret den helt naturlige temperatur. Lige nu er der cirka, jeg vil gætte på 6 grader, eller hvor koldt er det i dag, og let fugtigt, ikke? Og 100's varmeste december. Det er det, der er i lageret nu. Og er det sommer, jamen, så er det den temperatur, der er der. Så det bliver sådan en ærlig repræsentation af, hvor vi er. Og det er sådan set den logik, vi prøver at følge. Ja. Mette, hun spørger, om man godt må tage sin mand med til Thy Whisky Festival. Det må man gerne. Ja. Mænd er også velkomne. Det er rigtigt. Til Thy Whisky Festival. Hvis de kan klare lugten i bageriet, så er de velkomne. Lige præcis. Ja. Og så er der udråbt en vinder, som er Spelt Rye. Kan den slet ikke købes mere, for den er udsolgt. Hvordan er det nu? Den skulle stå på hylderne hele tiden? Den skulle faktisk stå på hylderne hele tiden. Men det betyder jo ikke, at der ikke er begrænsninger. Og jeg så også, der var et andet spørgsmål, der hed, hvad det alle de skal tappe, altså er der så noget om 10 år? Og svaret er jo sådan set ja, og det er jo også grunden til, at Spelt Rye er udsolgt. Det er jo ikke, fordi der ikke er fad med Spelt Rye, der er lige ved at smage fantastisk godt, for det er der. Og det er derfor, jeg dristigt kom til at sige noget omkring 1. marts før. Men det betyder jo også, at lige nu, der har vi faktisk ikke noget her på destilleriet. Men vi har jo også forhandlere rundt om i Danmark, og i Tyskland og i Holland, som godt kan have en flaske Spelt Rye stående på hylderne. Det har de helt sikkert. Og så må man jo tænke, at så må de jo forhåbentlig kunne levere en flaske, hvis der er brug for en. Forestil mig, at den ikke er mere end en Google-søgning væk. Prøv det i hvert fald. Det er ikke alle steder, de har fået solgt alle flasker ud endnu. Så forhåbentlig så er der håb forude. Ja. Jeg tror simpelthen, at der er ret mange gode spørgsmål tilbage, men jeg tror, vi lukker den der. Og så, lad os gøre det. Fordi tiden den er fremskrevet. Og altså jeg har hygget mig, Andreas. Og jeg synes, at jeg håber, det gav mening med de her forskellige farver og den måde at snakke om whisky på. For det kan være vældig, vældig nørdet, og for os, der laver det, jamen, så giver det næsten sig selv. Jamen, det er jo på grund af det fad, og det er jo på grund af den malt, og det er fordi, vi gjorde det. Men nogle gange så er det måske nemmere at bare huske en farve, end at huske alle de der ord. For i virkeligheden handler whisky bare om at have en god oplevelse, noget der smager godt. Ja. Jeg synes, vi er kommet bredt rundt i smagsspektret. Og så er der den whisky, vi har i glasset her, Andreas. Nemlig? Og den kommer på webshoppen lige om lidt. Ja. Er det ikke rigtigt? Når jeg lige har vinket farvel og skiftet computer og tastet 3 gange ind på webshoppen, så lægger vi den op. Og altså, der er jo 360 flasker, 365 flasker. Ja. Der er blevet tappet af den. Ja. Den dufter godt. Nemlig? En meget, meget spændende dram. Jeg synes, det er en fin måde at fejre aftenen på. Ja, helt sikkert. Men generelt, altså line-uppet her, jeg har stadig lidt af den allerførste. Ja, Pæks for Roseglasset. Ja, det er heller ikke helt. Men vi er ikke færdige med at hygge os for i aften. Nej, det er det. Men før vi runder helt af, så vil vi sige, at der er jo et par vigtige datoer, I godt må huske, hvis I har lyst til at smage mere eller se mere til os. Det første, det er jo den her faderejerdag, der kommer den 12. januar. Det var til den heldige vinder. Det er til den heldige vinder, og selvfølgelig til alle andre, der har været inde og købe en fadendel. Eller folk, der endnu ikke har gjort det, men gerne vil være med. Så det sker den søndag her på destilleriet. Og der er jo også andre fade, der har ligget i både 4 år og 2 år, sådan noget, vi skal smage på. Så har vi festivalen den 14. juni. Og vi håber simpelthen, der er så mange som overhovedet muligt, der har lyst til at bygge en tradition op sammen med os omkring det. Og jeg synes faktisk, det var et rigtig godt spørgsmål, som vi fik svaret lidt for hurtigt før. Altså må mænden godt komme med? Fordi hele pointen med vores festival her, som du også blev spurgt til, om der stadig var strikkeworkshop, det var faktisk vores idé med, at ja, det er en whiskyfestival, men det er også bare en super hyggelig dag, hvor der er plads til at sidde og være og hænge ud. Nu er det ikke en musikfestival, men en whiskyfestival, men en musikfestival handler også om meget mere og andet, end at stå foran forreste række på scenen, foran scenen hver eneste gang, der er en koncert. Det handler også bare om at have en rigtig god dag, og det er sådan, vi gerne vil have, at whiskyfestivalen skal være. Det er noget socialt og hyggeligt. Så vi håber faktisk, at det er for alle, både for dem, der er meget nørdede, og dem, der bare egentlig synes, det kunne være sjovt at prøve. Nemlig?
Så den dato, og så har vi jo en julesmagning igen. Det må vi sige, det er jo det er faktisk en tradition. Det må man sige. Og det er jo næste år, som bliver vores, er det den 4. Det julesmagning? bliver så den 5. 5. julesmagning. Det synes jeg kunne regne mig frem til. Så næste år har vi 5 års jubilæum for julesmagning. Den 29. december, samme tid og samme sted. Det er da nemt. Okay. Og så er der til dem, der taler mindre godt dansk, der kommer vi faktisk også til at lave en anden online smagning, der kommer til at poppe op hen omkring 9. maj, hvor sproget bliver engelsk, og hvor mange af de her smagsæt vil vi prøve at få ud i Sverige eller Tyskland og Holland og andre steder, hvor vi har nogen, der sælger vores whisky. Og Norge forhåbentlig også, hvis det kan lade sig gøre. Det er ikke det nemmeste sted at sende smagsæt hen, men vi må se, hvad vi kan gøre. Er det ikke det, Andreas? Det tror jeg. Nu er der nogen, der sidder og venter på, at du får tid til at gå over. Men jeg skal skåle først. Og skåle og se til. I den 3. dram, tror jeg. Du skåler i den 3. dram. Jeg skåler i bourbonfadet, fordi det er skålen for fremtiden. Det er spændende. Så skåler jeg i PRX Oloroso, den første, fordi det er jul. Præcis. Skål. Skål alle sammen. Tak for i aften. Tusind Hvor er I tak, vilde, fordi I var med. at I har været med. Og god jul og godt nytår. Skål. Den smager også godt. Den smager også godt. Det må man sige. Skal vi vinke farvel? Det tror jeg, vi gør. Jeg tror bare, vi vinker farvel. Så kan alle putte den der på.